Ja. God aften. Mit navn er Kasper Bedi Møller. Jeg er formand for organisationen Psykedelisk Samfund. Det er os, der står bag aftenens arrangement, Perspektiver i den psykedeliske forskning. Inden jeg præsenterer aftens hovedtaler, vil jeg gerne lige introducere Psykedelisk Samfund. Hvem er vi? Hvad er vores formål? Og hvordan arbejder vi? Psykedelisk Samfund blev oprettet af en lille gruppe frivillige i 2015. Vi er siden blevet en forening eller en interesseorganisation, der arbejder på at informere og oplyse befolkningen omkring psykedeliske stoffer og deres potentiale, eller i hvert fald det potentiale, som forskningen i stofferne viser, de har. Det gør vi for at kunne påvirke den offentlige debat. En debat, der har været noget entydigt præget af en temmelig negativ diskurs over mange år. Vi ønsker igennem vores virke at kunne påvirke eller bidrage til en reintegration af psykedeliske stoffer i det moderne samfund. Vores ambition er kort sagt at få skabt en forståelse i befolkningen omkring, at psykedeliske stoffer rummer et stort potentiale inden for psykiatri, psykoterapi, spiritualitet, kunst, kreativitet og miljøbevidsthed. Udover foredrag som aftens, så arrangerer vi også forskellige sociale happenings, filmforvisninger og større symposier. Det gør vi alt sammen med henblik på at kunne skabe et netværk af interesserede enkeltpersoner, fagfolk og klinisk aktive forskere. Vores ønske er at kunne skabe et fællesskab, som arbejder for at fremme saglig og nuanceret information omkring psykedeliske stoffer og deres brug. En del af det fællesskab, det kunne vi godt tænke os at komme til at kunne drage lidt på i et af de spændende projekter, vi arbejder på ved siden af foredraget i aften. Det er nemlig sådan, at vi sammen med instruktøren Nikolaj Viborg er i gang med at udvikle en webdokumentarserie, der skal handle omkring psykedeliske stoffer og det potentiale, de har. I den forbindelse har vi inviteret til et opstartsmøde på onsdag, og jeg vil gerne bede Nikolaj om at komme ind og fortælle lidt mere om projektet. Jeg har lovet at gøre det meget kort. Jeg hedder Nikolaj Viborg og har lavet en del dokumentar og er blevet kontaktet af TV2 og Filminstituttet og et produktionsselskab, fordi de gerne vil have noget om stoffer og unge mennesker. Og så sagde jeg, det kan vi nok godt finde ud af, men så skal vi tage udgangspunkt i nogle folk, der bruger stoffer til noget spændende. For eksempel bearbejdning af traumer eller depression eller noget af den stil. Og det er de utrolig interesserede i. Og så en af de konflikter, der så opstår i, hvordan man griber sådan noget an, det er, at det er jo ikke så fedt bare lige at smække et åbent opslag op, hvor der står, hvis du har en psykisk lidelse og godt kunne tænke dig at prøve psykedeliske stoffer, så har vi et tv-eksperiment. Så det, jeg godt kunne tænke mig i forhold til at få det her til at ske, det er i virkeligheden at starte det her projekt op i en form for dialog med det miljø, der ligesom eksisterer omkring de her stoffer, og finde ud af, hvordan man kan gribe udfordringen af at skulle lave en dokumentar, der skildrer den her type proces an. Og det vil vi i første omgang gøre på Støberiet den 25. her på onsdag kl. 8, hvor jeg vil vise nogle af de ting, jeg har lavet tidligere, og i det hele taget gå i dialog med dem, der er interesseret om, hvordan man skal gribe det her an. Og hvis der er nogen af jer, der en eller anden dag lige pludselig støder på en person, der kunne være en interessant hovedkarakter til en sådan type dokumentar, så skal I være hjertens velkommen til at ringe til mig, og mit telefonnummer står på kraks. Jeg hedder Nikolaj Viborg, tak. Tusind tak til Nikolaj. Og så håber jeg, at jeg kommer til at se rigtig mange af jer nu her på onsdag på Støberiet. Nu nævnte jeg før psykiatrien, og det er et af de områder, vi skal høre mere om i aften.
Det er nemlig sådan, at man i efterhånden en hel del år har forsket i de psykedeliske stoffers effekt på patienter med forskellige psykiske lidelser. Det værende sig depression eller angst. Og så har de til med fået nogle temmelig opsigtsvækkende resultater. Et af de steder, forskningen den er gået for sig, det er på Imperial College i London. Her har et internationalt forskerhold fået nogle ret interessante resultater, og de har udvidet vores perspektiv for, hvordan at psykedelika måske kan være et alternativ til den traditionelle medicin. Et medlem af den forskergruppe, han er fra Danmark, han er psykiater og hjerneforsker, og så har han igennem den senere tid fået en del opmærksomhed i både danske og internationale medier. Så mine damer og herrer, jeg vil gerne bede jer alle sammen om at give et hjerteligt velkommen til David Eretsø. Tak. Tak. Er det bare tryk på den her, tror jeg? Okay. Ja, tak for det. Jeg kunne forestille mig, at I hellere ville lade champagnepropperne flyve på grund af præsidentindvielsen. Men jeg er glad for, at I har sprunget det over, og i stedet for bruger jeres højhellige fredag aften på at høre på noget så nørdet som forskning og hjerner og psykiatri. Og det er jo helt tydeligt, i og med, at der er så mange mennesker her, at det er noget, der er interesse for i forhold til, hvad der er om så meget andet af det, vi går og laver. Og det er jo selvfølgelig herligt. Næsten sådan overvældende, at det er så populært. Men det er åbenbart noget, der rammer en tid. Jeg prøver lige at se, om jeg kan... Og den er allerede på. Okay. Hvad hedder det? For lige at få placeret mig selv i... Så jeg er klar over, hvad jeg er for en, så som der blev sagt før, så... arbejder jeg på Imperial i London og har så for halvandet år siden været i kontakt med de her fantastiske mennesker, der nu har startet psykedelisk samfund og var med til at holde noget sammen med blandt andet Jacob Moth i den kuppel, der var foran Diamanten for nogle år siden, og der lærte jeg de her folk at kende, så jeg er glad for at kunne være med til at vise noget af det, vi laver i deres regi. Hvad hedder det? Jeg arbejder på The Maudsley, som er et psykiatrisk hospital i Syd-London i øjeblikket. Og derudover så har jeg i de år, 7-8 år, jeg har været i London, været tilknyttet og arbejder for Imperial College i den her, som skifter navn en gang imellem, neuropsykologiske forskningsenhed, hvor vi laver alt muligt. Vi laver sådan klassisk afhængighedsforskning, undersøger gambling, undersøger alkoholafhængighed, heroinafhængighed, kokainafhængighed og undersøge alle mulige forskellige hjernesystemer, opioidsystemet i hjernen, dopaminsystemet i hjernen osv. Så det laver vi, og så laver vi altså også den her, som nu vil jeg sige udvider sig kraftigt, hele den psykedeliske linje af det, vi laver, hvor vi har forsket i psykedeliske stoffer, og også MDMA, som ligger og flyder lidt som et ikke rigtigt psykedelisk stof, som de fleste af jer sikkert ved, men stadigvæk et rigtig, rigtig spændende stof, som kommer bragende til behandling af PTSD. I USA er det netop blevet godkendt til, jeg kommer ikke til at tale mere om MDMA rigtigt, kun en lille bitte smule, men det ser lovende ud, og de har fået lov til at få det skaleret op i fase 3 i USA. Så det ser ud som om, at det kunne godt gå hen og komme som behandlingsmulighed for folk med posttraumatisk stress inden for de nærmeste årrække. Og så derudover har jeg også en tilknytning uden så den fysisk at være der særlig meget, men er med inde over Neurofarm-centeret på Rigshospitalet, som starter en masse forskning op med psilocybin og laver noget rigtig vigtig forskning, som er meget hjerneagtig, hvor de måler på, hvordan stoffet præcis arbejder på de her receptorer i hjernen osv. Så en teknisk addendum til noget af det, vi laver. Så vi arbejder sammen med dem selvfølgelig. Det her, det er den bygning, hvor vi laver vores scanninger i London, som er photoshoppet gevaldigt op, for den er meget grim i virkeligheden, men den er blevet pyntet med nogle farver her, så den ser lidt mere indbydende ud. Så spændende er den egentlig heller ikke. Men det er den selvfølgelig indeni, særligt op på 5. sal, hvor vi har vores forskning gående. Skal vi vide? Tror jeg altså ikke rigtigt det her.
Okay. Det er for at starte med noget, som jeg efterhånden tror, mange har stødt på. De fleste læger og psykiatere har sådan taget notits af det her forsøg på at sammenligne æbler og bananer, som min chef David Nutt, professoren i vores gruppe, lavede for nogle år siden, dengang hvor han var lige blevet fyret, han har sagt, som chefrådgiver for den engelske regering, ved at komme med nogle politisk, hvad skal man sige, ukorrekte udtalelser, men videnskabeligt meget korrekte, omkring hvad for stoffer og hvad for substanser, der har hvilke skadevirkninger, og hvordan de er i forhold til hinanden, og prøve at sammenligne, hvad for nogen, der er farligst. Og som jeg tror, at budskabet er set ud, det er et hollandsk studie, viste sådan set det samme, at stoffet, der er nummer et, for mange ikke så overraskende var alkohol, og dermed i virkeligheden farligere, når man gør det op på total skadevirkninger, både på personen selv, der bruger det, men også på de konsekvenser, det fører med sig på andre, på det samfund, man lever i. Så hvis alkohol, hvis man kun kigger på skaden til personen selv, så er det så nummer 4, og bliver så overhalet af klassisk farlige stoffer, som heroin og crack og crystal meth osv. Nede i den anden ende, som er vores interesseområde, i hvert fald for denne her snak i dag, det er så ecstasy og LSD, og så helt nede i den mindst skadende ende af de her 20 substanser, der har vi de magic mushrooms. En disclaimer, jeg tænkte, jeg ville smide ind her, er, at jeg håber ikke, jeg kommer til at lyde alt for meget som Gitte Stallone eller Ole Henriksen eller et eller andet, men jeg siger bare, at jeg kommer til at struggle lidt allerede der. Måske det der burde jeg godt have kunne komme ud af, ikke? Men der vil være nogle farvetryk, som jeg simpelthen tror, jeg kommer til at sige på en, fordi der er nogle måleskaler og sådan noget, så og nogle begreber, som er rimelig abstrakte og ret præcist defineret på engelsk, og jeg kender ikke rigtig de danske ord ordentligt osv., så det kan godt komme til at lyde rimelig krukket. Så er jeg klar på det. Nu for at starte med det mest nørdede, nej, der kommer meget andet, der er lige så nørdet, men synapsespalten, det præsynaptiske neuron, i det her tilfælde er det et serotonært neuron, det vil sige, det er hjernens serotoninsystem, som er et af de store signalstofsystemer i hjernen. Det er der, de her stoffer virker, og det er anderledes end for de fleste andre stoffer, som folk bruger i deres fritid. De centralstimulerende stoffer, kokain, methamfetamin osv., de virker primært i dopaminsystemet i hjernen, og det er også dem, der virkelig kan give afhængighed. De her stoffer, som både gælder MDMA, men også de psykedeliske stoffer, de virker i de her synapser, de virker i det serotoninsystemet. Og MDMA, for lige at få konteksten på plads, virker lidt som et meget stærkt antidepressivt lægemiddel. De klassiske antidepressive lægemiddel, de nyere SSRI'erne, som citalopram, som for lige at give Lundbæk den cadeau, inden vi lukker deres butik. Nej. Den blokerer netop serotonintransporterne og øger serotoninniveauet, og MDMA gør det så i ekstrem grad ved at faktisk at få den her til at nærme som en støvsuger, der puster den gale vej. I stedet for at tømme synapsen, så fylder den synapsen med serotonin. Så det er det, MDMA gør. Så det virker meget præsynaptisk, det vil sige herover, hvor det her det er postsynapsen, det er den modtagende hjernecelle. Og oppe i hjernebarken, hvor der så er masse af de her synapser, der vil der så være nogle receptorer, der sidder herover som modtager over på det modtagende side af synapsen, og en af de receptorer er 2A-receptoren i serotoninsystemet. Så hvis I skal huske noget, så er det meget udmærket receptor at blive vild med, for det er en spændende receptor, og den sidder så herover, og den virker de psykedeliske stoffer direkte på. Det er den, som de har til fælles, at de stimulerer. Så de stimulerer 2A-receptoren i hjernens serotoninsystem. Og faktisk, jo mere de binder sig, jo mere de stimulerer den her receptor, jo mere potente er de som psykedeliske stof. Og hvis man giver et stof, der specifikt blokerer lige præcis den receptor, så fjerner man den psykedeliske effekt. Og så her, nu når der sidder så mange, der sidder og ser, altså i forhold til, skulle jeg til at sige i går, hvor David Nutt og jeg talte til nogle danske psykiater, der var selvfølgelig nogen, der vidste, men altså jeg vil gætte på, at koncentrationen i dag formentlig er højere af folk, der er udmærket klar over, hvad alt det her, så det er ikke så spændende. Det er ikke så spændende at quizze om. Men det kan vi da godt gøre alligevel. Nej, det stof,
mescalin, som kommer fra Pio, nu kan jeg trykke på den, så jeg afslører, fordi jeg gider ikke spørge, fordi I ved det alle sammen, tror jeg. Mescalin er det stof, som ligger lidt hen gennem. Det er sværere at få adgang til at bruge og så videre. Så der er ikke rigtig nogen, så vidt jeg ved endnu, der rigtig har fat i det. Det er lidt det, der mangler af den her moderne bølge af neuroforskning. Der er ikke så meget mescalin-fokus, men det er der på alle de andre. Og DMT er et spændende stof, som jeg kommer lidt mere ind på. Og faktisk er det stof baggrunden for, at det her foredrag i dag blev arrangeret. I virkeligheden snakkede jeg med de gode folk i psykedelisk samfund om at prøve måske at lave et møde, hvor jeg kunne præsentere lidt om, hvad vi laver, for en lille gruppe af nogle af dem, af dem, som afholder ayahuasca-sessioner i Danmark, fordi vi er i gang med at lave et stort globalt ayahuasca-studie for lidt ala det, som Viborg før talte om, at de vil gerne prøve at finde nogle folk, der bruger det, så har vi også tænkt os, ikke bare i Danmark, men over hele verden, at få folk til at signe op på et internetside og give deres e-mail og en dato for, hvornår de skal i et retreat, og så vil de så så læser man og godkender, at man er okay med at være med i det her osv., så får man så tilsendt reminder om at udfylde en masse spørgeskemaer, som man så udfylder til forskellige tidspunkter. Jeg tror, det er 6 forskellige tidspunkter før og efter, man har været igennem det her tweet, for at indsamle et kæmpestort datamængde over lang tid. Hvad er det, folk bruger det her til, og hvad får de ud af det? Hvad for nogle ændringer får de ud af? Hvem får noget negativt ud af det? Hvem får noget positivt ud af det? Vi har en god idé om, at de fleste får noget positivt ud af det, men der vil selvfølgelig være nogen, der får noget negativt ud af det, og det er vigtigt at karakterisere, når vi er interesseret i det her. Så er det selvfølgelig ikke bare, hvad vi kan give til 20 personer i et laboratorium. Vi skal også beskæftige os indgående med, hvordan det rent faktisk bliver brugt. Og så tænkte jeg, at det er dumt ikke at få så mange af de danske steder og de danske folk, som interesserer. Det vil jeg tro, håber jeg, det var lidt det, jeg troede, vi ville være 30 mennesker og snakke om det. Det bliver så i det her format i stedet for, hvilket er rigtig fint. Men dem, som de kan så henvende sig. Men jeg tror også, jeg vil annoncere det, hvis psykedelisk samfund er enig med det. Så kan jeg opdatere der, når der er noget, og sådan så, at folk kan få links derfra og melde sig til. Og til dem, der arrangerer sessionerne, håber jeg kunne komme mere i dialog med, sådan, så de måske kan sende det mere ud i e-mails til folk, der gerne vil det her, og minde dem om det osv. Så ayahuasca er et interessestof. Det er i et plante jungle ryg stof. DMT kommer fra en plante, og så er der også et andet aktivt stof i planteekstraktet, noget der hedder en mave-inhibitor, som faktisk er de aller første antidepressive lægemidler, der overhovedet blev udviklet, som ikke blev brugt så meget længere, på grund af, at de har en lidt hæftig bivirkningsprofil. Der er også noget mave-inhibitor i ayahuasca, en rimelig lav dosis, som regel, så det er ikke sådan, at man får alle de her voldsomme bivirkninger fra den, typisk, men det er farligt at blande med alt muligt, gammel ost og sådan noget. Og også, hvis man er på nogle lægemidler i forvejen, så skal man passe rigtig meget på. Så der er nogle ting, men det er dem, der arrangerer de her sessioner, temmelig godt klar over, og det er ikke så tit, der sker noget på den front af farlighed, men det er selvfølgelig vigtigt at vide. Men det er altså det, som ayahuasca er, hvis der er nogen af jer, der har... Det er et ord, som jeg tror for få år siden, synes jeg, at det var en lille subkultur, som kendte til ordet, og også nogle enkelte nørdede forskere som os, der ligesom vidste, hvad ayahuasca var, men det er som om, at det ved flere og flere hvad er. Så folk flyver nærmest ind fra Silicon Valley for at få åbnet deres idéer til en ny app eller et eller andet, til Sydamerika, så alle kender lige pludselig ayahuasca, hvilket er fint. Det gør selvfølgelig, som det altid er med ting, der bliver moderne, at folk, der var sådan et feinsmækkeragtigt og tilhører en subkultur, synes, det er helt vildt nederen. Og sådan er det. Men det må de æde. Der sidder sikkert nogen her, kunne jeg forestille mig. Men altså, sådan er det. Psilocybin er lidt mere sådan bredt, fordi det er noget, der vokser i vores del af verden, i spids nøgenhat og en helt bunke andre svampe. Det har været brugt i tusindvis af år i rituelle sammenhæng i alle mulige forskellige kulturer rundt omkring i verden. Fra peyote-kaktusen, mescalinen, som vil jeg sige, det mest klassiske omkring det er måske, det var det, som Aldous Huxley, da han skrev Doors of Perception, det er det stof, som han
oplevet og har beskrevet rigtig, rigtig interessant og fint i sine skildringer. Så er der LSD, som blev opfundet, han har sagt, ved en fejl af Albert Hofmann omkring 2. verdenskrig, og han smagte og cyklede hjem, og det er der sikkert mange af, der kender den historie. Det bliver fejret ved Bicycle Day hvert år en gang i april, hvor jeg ved ikke, om hvad folk egentlig præcis gør, når de fejrer det, men ikke desto mindre, så har det været rigtig vigtigt, og det var det, der fik hul på den nye bølge, som jo ikke længere den nye, den sidste nye bølge af interesse for de her stoffer efter 2. verdenskrig, 50'erne. Det blev først, var det sådan, hov, det her, det er måske en psykosemodel, for det er virkelig mærkeligt, men meget spændende, hvad det gør ved ens psyke. Og så begyndte at flytte sig over i, at det måske også var noget, der rent faktisk kunne bruges. Nogle af de virkninger, der blev beskrevet mere og mere præcist, virkede som om, det havde et potentiale terapeutisk, og derfor blev der lige pludselig blev det brugt og spredt i terapeutiske sammenhæng rundt omkring i verden, og blev brugt mere og mere, og 40.000 mennesker deromkring blev behandlet med LSD i de der år, 50-60'erne, inden det lige pludselig det hele vendte, og der kom en stor modvilje, og hele War on Drugs omkring 1970 startede, og det hele blev lukket ned, og det blev meget demoniseret. Der har været rigtig mange myter og mærkværdige historier omkring LSD fra den tid, som har hængt ved, og som er det, som der nu langsomt bliver brudt ned og puttet i perspektiv og blevet gjort mindre sort og hvidt og bliver simpelthen nuanceret på den måde, det burde blive. Og så kan man sige, hvorfor forsker vi så ikke helt vildt meget i det? Vi har lavet det første imaging-studie. Jeg var faktisk ikke med til det, for det foregik i Cardiff, og jeg arbejdede klinisk, men af LSD til raske. Men vi fokuserer mere på psilocybin. Det er lidt mere venlige substanser at arbejde med. LSD er ret forholdsvis ekstrem og kan være sværere at håndtere. Og psilocybin virker også noget kortere, så det er altså det, vi har valgt. Og derudover så vil jeg også citere Bill Richard, en af vores nære samarbejdspartner fra Johns Hopkins, en ældre herre efterhånden, som har været med hele vejen tilbage fra Timothy Leary, som stadigvæk er aktiv, og som vi bruger meget som sparringspartner, når vi er usikre på nogle ting, og hvordan vi designer vores studie osv. Han har jeg set citeret, jeg har også hørt ham sige det, at en af grundene til, at vi arbejder med psilocybin, deres og vores gruppe, er, at det er svært at stave til, det er svært at udtale, folk kan ikke huske det. Det er altså faktisk en fordel. Hvor LSD er sådan, hård, det ved alle hvad, og har alle mulige idéer om. Men psilocybin er simpelthen nemmere på det, allerede af den grund. Og hvad er et psykedelisk stof? Det er svært at definere. Alle, der sidder mange har, der allerede ved det. Så det her er et synes jeg, udmærket forsøg på at definere det, fordi det er et stof, der netop ikke skaber afhængighed eller craving eller store fysiologiske forandringer, og ikke delir og ikke mudrer bevidstheden og ikke hukommelsestab, men det fører til, at man har tanker og følelser og en forandret sansning, som er svært at opleve andet end dyb meditation, når man drømmer og ved religiøs vækkelse osv. Så det er nogle meget spændende effekter, de her stoffer har. Det er ligesom det, der karakteriserer den her gruppe af stoffer. De fire stoffer, jeg viste før, er så det, man ofte refererer til, er de klassiske psykedeliske. Selvom LSD jo er et nyt stof, sådan set, og ikke er længere tilbage end 2. verdenskrig, så er det dem, man karakteriserer som de klassiske psykedeliske stoffer. Her kan I se kemien. Her har vi hjernens eget signalstof, serotonin, som er utrolig vigtigt for regulering af humør og alt muligt. Og så har vi DMT, det er meget, meget lig i struktur, og også den aktive metabolit fra psilocybin, som det bliver omdannet til og virker ind i hjernen. Vi er meget, meget lig i struktur, serotoninmolekylet. Så på den måde er det lidt sådan noget, der måske... Og det passer også med, at de virker direkte på receptoren. Det er jo der, serotoninen også virker. Så det er sådan en anden model rent farmakologisk, end at have et stof, som er inde og blokere en receptor eller virke præsynaptisk. Her er nogen af Panke, som jeg kan se her, vender lidt tilbage til ham lidt, hvornår det var, han begyndte at beskrive alt det her, og hvorfor. Men det her er nogle af de klassiske psykedeliske oplevelser, som er sådan lidt fluffy og abstrakte i virkeligheden, men også det, der gør det så spændende, at der er sådan en ophøjethed over oplevelsen. Der er en oplevelse af, at ting har en objektiv sandhed, hvilket i øvrigt, vil jeg sige, kan være... Ej, nu skal jeg passe på, hvad jeg siger. Men altså...
Der er måske nogen, der virkelig føler det sådan, som næsten kan blive sådan påståelige omkring deres psykedeliske oplevelser, sådan som man bliver helt træt, synes jeg nogle gange. Men nej, skal vi spørge. Det er ikke, der er ikke nogen herinde, der behøver at tage noget personligt. Og så at der er sådan en, man er sådan lidt sådan forvirret, nysgerrig, og man har svært ved at sætte ord på oplevelsen, hvilket det her ord, som er svært at udtale, betyder. Så jeg er ved at udtale det, jeg har haft problemer hver gang, jeg har prøvet. Men det har været, det er tit et tema, når man også er til konference omkring psykedeliske stoffer, de her sådan forskellige oplevelser. Og det her, vent nu lige. Duff. Det her er det er fra Jakob Mots gulv, han har sagt. En meget fint og smuk, men det er utroligt. Jeg bliver lige nødt til at gøre sådan her ved en sekund. Jeg beklager. Jeg ved ikke, hvordan jeg har fået... Jeg havde lige puttet dem ind på de rigtige steder, nu er de så havnet sådan lidt spøjst, vil jeg sige. Det beklager. Det er utrolig utjekket, ikke? Ja tak. Her en historisk liste og nogle personer, der har været vigtige. Tim Leary, som ofte bliver den helt store skurk i den her sammenhæng, som også har en vis skurk. Han startede som var psykologiprofessor på Harvard og lavede en masse interessante forsøg. Blandt andet var han leder af det her Mars Chapel Experiment i Boston, i et kapel i Boston, men blev fyret fra Harvard, og i takt med at det hele ændrede sig omkring opfattelsen og holdningen til de her stoffer, så blev han sådan lidt en skurke gjort både af den amerikanske regering, og han endte med at tage til Hollywood og blive populær der og skrev John Lennon skrev Come Together, eller hed den ikke det? Jo, til hans kampagne, fordi han også prøvede sig i politik og sådan noget. Det hele var sådan lidt tragisk, og han var måske overentusiastisk i at prøve at få det her udbredt til alle børn nærmest og alt muligt. Og det var nok at tage det for vidt, men han har gjort nogle vigtige ting, blandt andet lavet det her, eller stået bag det her sammen med Panke, og så også defineret og sat ord på set and setting, som er rigtig vigtigt i den psykedeliske terapi. Jeg vil vende lidt tilbage til det senere, men beskrive noget af det, der foregik på i Mars Chapel. Det var, at i 1962, der tog hans forskere, der arbejdede sammen med Tim Leary Panke, han fik fat i en gruppe teologistuderende, som han så på langfredag, Gud hjælpe mig, i en kirke, faktisk mens der var påskegudstjeneste af Martin Luther Kings mentor, holdt påskegudstjeneste på den ene etage, så var folk på psilocybin i et eksperiment i kælderen, som også er et kapel, og gjorde, at de her teologistuderende fik nogle spirituelle og interessante oplevelser, som strak sig ud over deres sådan, religiøse overbevisning, og fik dem åbnet op, og da en person, som da han var færdig med sin karriere eller sin uddannelse senere i 80'erne, var brandærgerlig over i mellemtiden, så alt det, han gerne ville lave, var fuldstændig umuligt, fordi det hele havde ændret sig, og det hele var lukket ned, så han kunne ikke komme til at lave den slags eksperimenter. Jeg vil ikke vente tilbage til, hvad det er. Så han gik i stedet for tilbage, fordi Panke var i midlertid død i en scuba-dykkeulykke, eller det er en lang historie. Men den her person, han var så tilbage til de her teologistuderende og spurgte dem så, hvad var det her havde betydet for dem, og fandt ud af, at det havde været en af de mest profound oplevelser, de havde haft spirituelt, og havde formet dem rigtig meget, og havde også fået dem til at have en oplevelse af, at det ikke bare var deres religion, men der var en større helhed og en større åbenhed over for andre måder at tro på. Og den her sådan, øget åbenhed var noget af det, fra det eksperiment, og den person, der gik tilbage i tiden i 80'erne for at finde ud af, hvordan det var gået de her teologistuderende, og hvordan de oplevede det, når de kiggede baglæns, og hvordan de havde taget det med sig, det var Rick Doblin, som startede MAPS, som er den organisation, der nu er i gang med, som støtter en del af vores forskning, og også er med til at nærme sig som et form for undergrunds pharma company, er i gang med at søsætte MDMA, uden at være et pharma company, hvilket i sig selv er utroligt imponerende, fordi han kunne ikke blive terapeut inden for psykedeliske stoffer, fordi det kunne man simpelthen ikke, så han fik lov at lave det her. Og det var noget af det, der inspirerede
den moderne, den nye bølge af de psykedeliske eksperimenter, primært Johns Hopkins-gruppen fra Baltimore, som er dem, vi arbejder meget sammen med, de tog nemlig psilocybinen tilbage, fik lov at arbejde med den igen, og var nemlig rigtig nysgerrig i den der transformation, den der åbenhed, folk kom til at opleve af oplevelsen. Så det var noget af det, de så undersøgte videre. Og det her, det er bare for at vise, at netop de teologistuderende, de fik sådan en højere opfattelse af tro, spiritualitet og religiøsitet, som var mere på tværs i forhold til den religion, de selv tilhørte. Det er meget godt illustreret i det her Jacob Mauds meget, meget flotte gulv, hvor alle trosretninger er symboliseret, og selv også kan man ikke miste ordet, fanden hedder det, når man ikke tror på noget. Ja, autisme. er repræsenteret ved ved firkanten udenom, og så shamanisme med dyrene. Ja. Så det er en fin illustration af det. Videre, hvorfor er det, vi undersøger psykoterapi? Så en af de store pionerer inden for at beskrive tilbage i 50-60'erne, hvordan man kunne bruge psykoterapi, og hvorfor, og hvordan i forbindelse med psykedelisk terapi, og noget af det, vi selvfølgelig også kigger tilbage i, og har ladet os inspirere af, og guide af delvist. Stanislav Grof, som stadigvæk er aktiv, en ældre herre efterhånden, han beskrev de psykedeliske stoffer for at være for psykiatrien og måske neurobiologien, for at være mikroskopet ved at få biologien og teleskopfærdsom. Det er selvfølgelig lidt højt belagt smørbrød, men stadigvæk interessant og ikke helt dumt. Altså man kan sige, det her er noget, der, og det er også derfor, der sidder så mange her. Det vil der typisk ikke gøre ved så meget neurovidenskabelig forskning, fordi det her er langt ud over noget, der bare er interessant rent neurobiologisk. Det taber simpelthen ind i andre domæner og neurofilosofi og så videre, og folk, der er interesseret i bevidsthed og forsker i bevidsthed. Så det ud over bare at være interessant rent psykiatrisk eller neurobiologisk, så er det simpelthen på en større skala. Så jeg kan godt følge den udtalelse, han kom med der. Vi har så i vores pilotstudier med psilocybin på Imperial lavet en hel række hjernescannings, alle mulige forskellige typer hjernescanning, primært med MR, altså magnetscanninger, og også med nogle EEG og nogle avancerede typer EEG, særlige MEG-scanninger. Og det har vi lavet over de sidste 8 år eller sådan noget, og givet i første omgang til raske personer, der alle sammen havde erfaring med psykedeliske stoffer, og derfor var rimelig trygge ved at gå ind i studiet, og troede, de kunne tolerere og få stoffet intravenøst ind i en scanner. Så vi prøvede først at lave en MOG-scanner, som er sådan en fake MR-scanner, for at se, om det overhovedet kan lade sig gøre. Og så har vi så givet det i en række forskellige studier til en række forskellige personer. 2 milligram intravenøst, og set, at vi kunne gøre det, uden at der skete noget, som var faretroende eller farligt, og folk klarede det fint, og synes det var spændende, og vi fik så en masse forskellige data ud af det, selvfølgelig fra vores hjerneskanninger, der vil jeg vise noget af det. Det her, det er noget af det, folk har beskrevet, noget af det, de har oplevet. Og den her øverste citat, jeg tror faktisk godt, jeg vil sige, hvem det er, fordi jeg har for nylig ved en middag fundet ud af, hvem det egentlig var, der havde den oplevelse. Det var min kollega, psykiater i Bristol, Ben Sesser, som er i gang med at prøve at søsætte MDMA til eller alkoholisme, tror jeg, i England. Det var faktisk ham, der var forsøgsperson der, og simpelthen oplevede, at han lå inde i scanneren og sagde, jeg hedder Ben Sesser, jeg er en mand, jeg er psykiater, jeg er far til, og jeg er en mand, jeg er et menneske. Han faldt nærmest fra hinanden og byggede sig selv op atom for atom, mens han lå inde i scanneren. Så det kan være den der totale ego-desintegration, altså man falder fuldstændig fra hinanden, ophører med at eksistere, er en meget, meget dyb og ekstrem psykedelisk oplevelse, som er rigtig spændende, men altså noget, man kan opleve. Og så nogle andre her, som jeg ikke vil læse op, men andre ting, som folk har oplevet. Og det her, det er så den mere formelle, skalamæssige registrering af, hvad folk oplevede. Igen har vi I experience disintegration of myself or ego, den klassiske psykedeliske oplevelser, og så selvfølgelig nogle visuelle oplevelser, og andre ting af drømmelignende karakter, som folk beskriver på psilocybin i vores studie her.
Og noget af det, vi oplevede og faldt ud af ved at lave de her hjerneskan, det var, at aktiviteten i hjernen blev sænket, og særligt i det område af, eller netværk, et funktionelt netværk i hjernen, der hedder default mode netværk, som er en gruppe af hjerneområder, som arbejder synkront sammen og er ret aktive, når vi ikke rigtig laver noget. Så hvis vi er i gang med at løse opgaver, så er det nogle andre netværk, der bliver aktiveret. Hvis vi bare dagdrømmer og ikke interagerer aktivt med omverdenen, og bare selvreflekterer, så er det her netværk aktivt. Og det bliver der simpelthen skruet ned fra, eller ned for aktiviteten i. Et af områderne, der hører til i netværket, er det mediale præfrontale cortex. Og det, der er interessant ved det, det er, at det er overaktivt i depression. Og flere forskellige typer behandling, som er påvist med evidensbaserede studier, virker antidepressivt. De er alle sammen påvist i forskellige studier, de har skruet ned for aktiviteten i det område. Så det har vi så også vist, at psilocybin gjorde, som jeg lige viste jer før, i og med, at det skruet ned for aktiviteten i default network, inklusiv det her hjerneområde i frontallappen. Så det var ekstra point til, hvorfor vi har taget stoffet videre terapeutisk, som jeg kommer ind på senere, nok måske efter en pause lidt senere, men det er alt sammen med til at bygge point. Så jeg vil starte med baggrunden for, hvorfor vi har gjort, hvad vi har gjort. Derudover så ved vi også fra andre studier, at hvis nogle af de her områder inde i default mode network arbejder for synkront sammen, det vil sige, at de simpelthen for rigid arbejder sammen, så kan man opleve, at hjernen kører fast i spiraler, i det vi kalder rumination, som er klassisk for depression, at man simpelthen ikke kan slippe sine tankemønstre, og det er relateret direkte til, at de her områder arbejder rigtig synkront sammen. Og det vi så med psilocybin, det var, at den synkronicitet blev delvist brudt, det vil sige, der blev skruet ned for den. Igen endnu et point til, hvorfor det giver mening rent neurobiologisk at undersøge de her stoffer videre til psykiatrisk behandling. Faktisk MDMA viste, at vi gjorde noget af det samme, men har alle mulige andre virkninger i hjernen, men det her var noget, der var delt. Ja? Ja, det er en lille smule luftigt formuleret, men fordi det kan vi jo egentlig ikke 100% vise. Vi ved, at den måde hjernens funktionelle netværk over de sidste par årtier er blevet beskrevet på, det er ved at kigge på MR-data og se på, hvad for nogle områder arbejder sammen, er aktive samtidig i tid. Og det er den måde, man definerer netværkene på. Hvad det betyder med, hvor godt de arbejder sammen, det er simpelthen for svært at udtale sig om. Men vi ved noget om, at i forskellige tilstande, så ændrer den synkronicitet, som det er et udtryk for, at de arbejder sammen synkront, den ændrer sig enten ved at være ekstra, arbejder for meget sammen, eller for lidt sammen. Nu siger jeg arbejder sammen, men det ved vi, det er... Nej, det kan jeg sådan set godt forstå, fordi det er også måske at overformulere det en lille smule, fordi det i virkeligheden bare handler om synkron aktivering af hjerneområder. Hvad siger du? Ja, så, hvad? Og så hvad? Afvielse. Ja, så de arbejder... Ja. Jo, altså normalt så arbejder de sammen. Hvis man bare sidder og vi bare dagdrømmer, så er det her netværk aktiveret. Hvis vi så giver psilocybin, så vil to af områderne i det her netværk, som normalt arbejder synkront sammen, så vil de arbejde noget mindre synkront sammen. Og det vi ved fra andre studier, det er, at de arbejder for synkront sammen. Så det her er jo noget, vi lavede på raske, og det jeg viste før var nogle helt andre menneskers studier på depression, men hvor vi ser det modsatte af det, man ser i rumination, som er en del af at være deprimeret. Når hjernen udvikler sig fra barn til voksen, når vores hjerne modnes, så bliver de her netværk lige præcis formet. De bliver mere og mere raffinerede, de bliver mere og mere adskilt fra hinanden, og de bliver tydeligere defineret. Det vil sige, i starten er det hele noget kaotisk, og så bliver det mere og mere organiseret i takt med, at man finder ud af, at hjernen selv finder ud af, at de her områder arbejder godt sammen, når man skal løse den type opgave. Det bliver mere og mere raffineret, og det bliver
prunet eller trimmet i forbindelse med, at man modnes, og så bliver netværkene klart defineret, også de anatomiske strukturer og trimningen af hjernen. Det er noget af det, der sker i forbindelse med, at vi modnes og bliver mere sofistikeret, hvis man kan sige det sådan, og i hvert fald bedre til at klare opgaver hurtigt og tænke logisk. Men i og med, at og det man kan se, det er her, det er et symbol, som I formentlig har set, fordi det var psykedelisk samfunds logo her for ganske nylig, så jeg. Så de her sådan, flotte bolde, som i virkeligheden er en matematisk model, og som jeg ikke kan redegøre særlig godt for. Men det går ud på, at de, for eksempel de blå blopper her, det er hjerneområder i et af netværkene. Og det her er sådan, som det er i den normale voksne hjerne, så er de synkrone samtidig, de her forskellige hjerneområder inden for hvilket netværk. Og der er ikke så meget kommunikation på kryds og tværs. Det er selvfølgelig meget godt, men som I også så før, hvis det bliver for rigidt, og det simpelthen bliver for oversynkron, som det jeg viste før, det var, at der var så et par af de her områder i det netværkene, som simpelthen arbejder for synkron, så bliver det rigidt, og man ruminerer. Og her der har vi så den voksne, vi har faren fra Lego-filmen, som er en voksen, sofistikeret hjerne, så sofistikeret, at han har en kæmpe Lego-by i kælderen, og så rigid måske, at han limer simpelthen Lego-klodserne sammen, så man ikke kan flytte rundt på dem. Sådan så er en cowboy-Lego er over i Western-Lego-afdelingen, og en rummand er i rum-Lego, og man skal ikke pille ved dem, så det bliver limet sammen. Og så i en eller anden form for rigid måde at arbejde kognitivt på i forhold til barnet, der er ligeglad, om en legomand, som er klædt ud som, eller det kan man jo ikke sige, de er jo ikke klædt ud, det er jo sådan set lavet som, eller en rum-legomand, han må gerne komme over og lege med cowboyen, det er meget sjovt, så han laver sådan en rebelsk enhed, hvor de suser rundt i alle de forskellige legoverdener, og faren prøver så at lime det hele sammen. Nu har jeg så totalt ødelagt legofilmen, det jeg beklager, men hvis I ikke har set den er altså faktisk ret god. Man kan sige, hvis man så kører den anden vej, og man oplever det modsatte, at man får desintegreret netværkene og får dem, ind i netværkene, for områderne skilt lidt mere ad igen, og får ødelagt den der separation, der er af netværkene i forbindelse med, at vi modnes, så får man i hvert fald en noget mere kaotisk hjerne, men så er vi lidt tilbage i før man modnes, hvor netværkene ikke er så præcis defineret og kommunikerer fuldstændig på kryds og tværs, så måske er noget det, der ligger bag den her fleksibilitet som, og mere måde, som et barns hjerne fungerer på. Og det er netop det, som det psykedeliske oplevelse fører med sig, at hjernen bliver nemlig mere kaotisk, og pludselig arbejder hjerneområderne, eller er synkrone samtidig på kryds af netværk, og respekterer ikke grænserne af de forskellige funktionelle netværk. Og i det her tilfælde, hvor den her lille rebelske unge, så har han så en lille søster, der er endnu mere måske fleksibel og umoden i sin hjerne, og i netværkene er endnu mindre defineret. Så hun leger med duploklodser, hvilket han så, tror jeg nok, så vidt jeg husker, også synes er ret irriterende, hvilket det er sikkert også vil være, hvis man nu... Anyway. Så det er altså det, vi ser. Placebo, den normale, raske hjerne, og den mere krydskommunikerende psilocybin hjerne. Og et citat her, there was a definite sense of lubrication of freedom of the cox, altså tandhjul, being loosened and firing off in all sorts of unexpected directions. Passer meget godt med den her sådan, måske er det de neurobiologiske korrelater af det, vi har set der. Noget af det, vi også ved, den her receptor i hjernen, som hedder 2A, serotoninreceptoren, den har vi undersøgt, og er blevet undersøgt rigtig meget her på Rigshospitalet i Neurofarm, centeret, som er eksperter i at lave masse forskning i serotoninsystemet, og det er også det her billede, jeg lavede fra et af de studier, før jeg flyttede til England, og
faktisk er det hjerneområde, som har allerflest 2A-receptorer, er lige præcis det posterior cingulate, som var det område, som er aktivt i selvrefleksion og hører til i default mode netværk i hjernen, og som var det, der var over kommunikerende med frontallappen i depression og rumination. Og det vi også ved, det er, at den receptor, den er der skruet op for, jo mere der er skruet op, jo det er relateret til neuroticisme, og det er også relateret til pessimisme, begge to sårbarhedsmarkører for depression. Og det vil sige, så hvis der er skruet op for 2A-receptoren, så er det simpelthen korreleret til nogle af de her ting, som er relateret til depression. Muligvis fordi, at serotoninsystemet er sådan lidt underaktiv i de tilfælde. Det er også derfor, man behandler med stoffer, som øger serotoninniveauet, når man går til praktiserende læge og får et antidepressiv, så løfter vi niveauet lidt af serotonin. Formentlig er der en underaktivitet, og derfor er 2A-receptoren kompensatorisk reguleret op. Det er noget af det, man mener. Og derfor kunne det være, at det var godt at få stimuleret denne her sådan understimulerede receptor. Og det er jo så det, de psykedeliske stoffer gør. Det her tror jeg springer over, det bliver simpelthen for langhåret. Hvad hedder det? Og igen, for at komme med de aller sidste grunde til, hvorfor vi tog det her stof psilocybin videre ind i den psykiatriske forskning og testede det for depression, som vi vil se senere, så hænger det sammen med, at Johns Hopkins-gruppen, som jeg nævnte før, som var inspireret af det her Mars Chapel eksperiment fra 1962, de tog det op igen og undersøgte, at hvis man tog folk, som aldrig havde prøvet psykedelisk stof, forberedte dem grundigt og tog dem gennem deres forløb i deres virkelig rart dekoreret, indrettet rum på Johns Hopkins og guidede dem og gennem den her temmelig dybe psykedeliske oplevelse, de testede det med forskellige doser osv., at folk beskrev en meningsfuldhed og en høj grad af mysticisme og spiritualitet og noget så interessant som velbehag og den her åbenhed, som er et personlighedsdomæne. Det er et af de store, fem store personlighedstræk, når man undersøger personlighed. Det er normalt noget, der ligger fast i den raske, voksne hjerne, men ens personlighed er rimelig uforandret. Men her der er de inde at pille ved et personlighedstræk, altså openness, som jeg kommer mere tilbage til i flere detaljer lidt senere. Og det var ikke bare lige efter oplevelsen, det var simpelthen også 14 måneder bagefter. Og jo højere grad af mysticisme og spiritualitet, altså jo dybere den psykedeliske oplevelse havde været, jo mere åben var man, og jo mere sandsynligt var det, at man fortsat scorede højere på den her åbenhed, når man undersøgte over et år efter. Det er jo interessant, ikke? Så her har vi altså at gøre med en eller anden intervention, som giver og gør noget, som rækker langt ud over den farmakologiske virkning af stoffet. Altså stoffet er for længst ude af kroppen dagen efter, man har taget psilocybin, er der ikke noget tilbage. Men der er altså nogle psykologiske reminiscenser, der er et eller andet, som er en eller anden transformation, som har fundet sted, som stadigvæk er der bagefter. Og det er interessant, når man tænker på nye paradigmer til behandling af psykiske lidelser. Så det er selvfølgelig også noget af det, der var rigtig, rigtig spændende for os. Og derudover så var der i nogle pilotstudier også spændende data. For eksempel at depressionsscoren det var ikke et depressionsstudie, det var et terminal cancerpatienter, men deres depressionsscore, så terminal kan det jo heller ikke være, hvis det var efter 6 måneder. Nej, det kommer jeg til at tænke på. Men det har ikke været helt terminal. Men deres depressionsscore gik også ned, og var det også ude i fremtiden efter de her en sådan session. Og rygning er det blevet testet også af Johns Hopkins, og det viste sig faktisk at være rigtig effektivt. 80% var fortsat afholdende efter sådan en session. Jeg tror, de fik 2 sessioner, og de fleste sagde nej tak til en tredje. De blev på et tidspunkt tilbudt en tredje til nej, fordi det er så heftig en ting, så det er ikke noget, folk typisk vil nødvendigvis gerne have rigtig, rigtig mange gange. Men 80% var afholdende efter 6 måneder, hvilket er omkring 5 gange så effektivt som andre behandlinger af rygestop. Alkohol i et lille pilotstudie også viste sig at få folk til at det havde en signifikant effekt på drikningen. Ja, tak.
hos folk med alkoholisme. Og da man kiggede i et større meta-analyse, hvor man gik tilbage til alle de bedst kontrollerede trials, der var fra 50-60'erne, for behandling af alkoholisme med LSD-terapi, poolede alle dem og kiggede på... Ja, det er heller ikke godt på dansk, vel? Det er helt enig værre. Så viste det sig faktisk at være lige så effektivt på kort og mellemlang sigt, som alle de mest effektive behandlinger, vi har til behandling af alkoholafhængighed. Så der er altså et eller andet spændende, og i den sammenhæng vil jeg også nævne noget, som jeg egentlig ikke har vidst så længe, det, fordi det har jeg simpelthen misset, at grundlæggeren Bill Wilson af AA, som er, at han faktisk blev behandlet af en af de tidlige pionerer i 50'erne, blev Betty Eisner, en kvindelig terapeut, som behandlede Bill Wilson. Så han blev simpelthen behandlet for sin alkoholafhængighed med LSD, og blev faktisk ret stor fortaler for at integrere det i AA, og det blev det aldrig, også på grund af det hele i den periode så ændrede sig til noget meget mod LSD, så det kom ikke til at ske. Men det er i virkeligheden ret interessant, fordi noget af det, man gennemgår, er muligvis overlappende, den her øget grad af spirituel indsigt og ophøjethed, som man gennemgår gennem 12 step, er måske lidt overlappende med noget af det, man ser en psykedelisk oplevelse. Det er nok ikke helt dumt, eller ikke helt tilfældigt, at de ting hænger sammen. Derudover så var der også nedsat angst i et terminalt studie af cancerpatienter, og suicidalitet og psykologisk distress målt i et kæmpe stort epidemiologisk studie, hvor man kigger på, hvad for nogle stoffer har de her mennesker brugt, og hvad er deres sårbarhed for at have målt eller oplevet forskellige ting, afhængig af, hvad for nogle stoffer de har med i deres bagage, stofoplevelser de har haft. Og det... det vil jeg lige vise her, for det er faktisk fra det studie, at her har vi de klassiske psykedeliske stoffer. Det her er det så... Hvad er ens risiko for eller for at have oplevet en psykologisk distress, eller psykologisk ubehag, man har haft det svært psykologisk? Det er ikke bare at være stresset, det er sådan lidt et bredere ord, igennem sidste måned. Og den er altså nedsat, hvis man har en historik af at have brugt psykedeliske stoffer, hvis man kigger på det. Og det er altså modsat af alle de andre stoffer. Så der er altså et eller andet specielt ved de her stoffer, og det gælder også suicidalitet. Så det ser faktisk nærmest ud, som om de beskytter mod suicidalitet og har haft de her psykedeliske oplevelser med sig i bagagen. For at fortsætte med The Big Five, som er det klassiske måleredskab til at undersøge personlighed, med det 240 spørgsmål, som så bliver delt i nogle... ender med de her fem domæner, hvor openness er det, som vi er rigtig interesseret i med de her stoffer, fordi det er ret positivt ting, det dækker over det her, man er åben over for de her sådan, interessante fænomener, over for andre værdier, for andre værdier. Netop på denne dag, hvor vi får en ny præsident i USA, er det interessant, at man kan sparke lidt til den måde at anskue verden på og få åbnet folk op ved hjælp af de her stoffer. Og vi har faktisk også set det i vores Rigshospitals-sample, at folk, der havde brugt psykedeliske stoffer, simpelthen scorede højere lige præcis på openness. Og det er jo ikke, så hvis man gør det sådan cross-sectional, så er det selvfølgelig... svært at sige, hvad kom først? Er de åbne, og derfor netop tager sig det stoffer, er det lidt bedre? Men i og med, at de har lavet et kausalitetsstudie, hvor de simpelthen har givet det på Johns Hopkins, så er det lige pludselig mere interessant, at psykedeliske stofbrugere scorer højere på openness. Som må i øvrigt også tæt korreleret med kreativitet. Derudover så ved vi, at i depression, der er openness simpelthen lavere, end det er hos ikke-depressive, og neuroticisme ikke så overraskende er øget. Selvom det er personlighedstræk, så er det en sårbarhedsmarkør, at være neurotisk er en sårbarhedsmarkør for at få angst og depression. Så det er alt sammen noget igen. Hvis vi altså har et stof, som kan øge openness, og vi ved, at openness er nedsat i folk med depression og neuroticisme, hvor neurotisme også øget, så er det måske endnu et point til at køre videre med det og teste det til en tilstand som depression. Derudover så ved vi også, at folk, der lider af depression, de er sådan meget negativ bias, de har svært ved at
genkalde sig positive erindringer og hukommelsesoplevelser, og i det hele taget er det svært ved, i forhold til ikke-depressive, at komme i tanke om ting, de har oplevet i en detaljegrad. Det bliver sådan meget generelt, mere end præcist detaljerede, levende beskrivelser af deres oplevelser. Og det har vi så også vist, at det ser ud som om, eller det har vi vist, at psilocybin øger graden af, hvor livlige og levende ens erindringer bliver, når vi har testet det i scanneren. Vi har randomiseret folks erindringer, de har så givet en masse forskellige, så vi testede det under placebo og psilocybin, og så får de det i en kodet form, så vi sådan set ikke ved, at de har været på en eller anden strand i Hawaii eller nogle andre, måske mere eksotiske, så de får dem bare præsenteret i en kodet form, så de ved, hvad mindet er. Men der kan vi se, at det bliver simpelthen mere levende på psilocybinen, og at det er også relateret til positive well-being. Og så tror jeg måske, at det er tid til en pause på... Er det det? Det er nok. Før vi går videre med den her. Ja, så det var her, vi pause. Ja, det var så ikke lige der, vi pauserede. Der. Det her er vores setup i London på Hammersmith Hospital, hvor vi har et rum. Det har vi ikke. Vi har forskellige rum fra uge til uge og dag til dag. Så vi bruger over en time på at dekorere det, og en time på at pille det ned igen, hver gang vi skal lave noget af det her. Så det er faktisk rart at have et rum, som bare var vores. Det kan være, det kommer. Så vi sidder omkring... I alle de studier, jeg hidtil har beskrevet, som vi har lavet, der har vi i virkeligheden bare, det har været meget klinisk, det har bare været raskundsøgelsesmål, en scanner, intravenøs. Det har ikke været en form for terapeutisk eller specielt tryg eller rar, fordi folk kan ikke rigtig, man kan ikke være tæt til stede, når folk ligger i en MR-scanner, der i øvrigt larmer helt vildt. Men alt det, jeg talte om i første halvleg her, var noget af det, der har givet samlet point til, at vi turde og mente, at det gav rigtig god mening at tage det her skridtet videre ind i en klinisk population, folk med depression. Så det er det, vi har gjort, og det blev publiceret sidste år i en lille publikation, faktisk meget lille, kun 12 patienter, men sådan er det i starten med de her pilot, det er for at vise, kan det lade sig gøre, er det sikkert, går det overhovedet det her, og så selvfølgelig kigge på resultaterne og se, hvad fik folk ud af det. Så det vi gjorde, det var at rekruttere og screene rigtig grundigt, så vi screenede folk fra, der havde psykose i deres historie, det vil sige bipolar, hvor man har mani i bagagen, var screenet fra i sådan her studie, og også folk, der havde første grads slægtninge med psykose i historien. Og så led de faktisk af moderat til svær depression, og næsten alle sammen svær, så det var faktisk temmelig depressive patienter, og de var behandlingsresistente, det vil sige, de havde blevet behandlet med mindst to forskellige klasser af antidepressive lægemidler, og stadigvæk havde svær depression. Så en af de svære grupper at behandle i sundhedsvæsenet, må man sige, det vil sige folk, der simpelthen ikke kan komme ud af deres depression. Og det gjorde vi så i det her rum, vi dekorerede, som jeg vil vise jer lige om et øjeblik. Og så gav vi dem en lavdosis, og ugen efter en højdosis. En af grunden til, at vi gav lavdosis, havde at gøre med etisk komitees, hvad med folk, og hvis de ikke har prøvet før, og hvordan, hvis de reagerer. Så derfor så testede vi, at folk kunne tolerere, og så hvordan de reagerede på en lav dosis, og så gav den den fulde dosis ugen efter. I fremtiden, når vi nu skalerer det her op til et større clinical trial, der går vi direkte på den høje dosis og bringer den lave dosis, hvis vi får det godkendt, over. Vi håber at gå i gang senere i år, med, hvor vi også har en placebo, arm osv., så det bliver gjort større og mere kontrolleret, fordi det her, det var uden placebo, der var folk deres egne kontroller, hvordan havde de det før, og hvordan havde de det bagefter. Og noget af det, jeg snakkede om før med set and setting, Timothy Leary satte ord på det i starten af 60'erne, men det var i virkeligheden ikke sådan set hans opfattelse eller opdagelse. Det var måske at tage det ind i den medicinske og psykologiske og videnskabelige faglighed, men det var i virkeligheden allerede beskrevet før.
Det vil jeg vise lige om lidt. Men set en setting har at gøre med, hvordan er folk rent mentalt gearet og klar til, hvor er de rent mentalt? Og kan man så måske forberede dem og gøre dem mere mentalt klar? Det er noget, der ligger i set. Og settingen har at gøre med det miljø, man er i, hvem der er omkring en, hvordan der ser ud, om der er rart, og om der er støtte, og om der er nogen, der støtter en undervejs udefra. Altså en form for sitter, guide, pilot, whatever man kalder det. Og så, det er så ikke set en setting, men integrationen, det vil sige den måde, man prøver at skabe mening sammen med patienten bagefter om oplevelsen i et par sessioner efter selve stofoplevelsen. Det er også en vigtig del. Det var noget af det, der ikke blev gjort, for jeg ved, der vil komme et spørgsmål, det vil være næsten underligt, når vi er i Danmark og taler om det her. Hvad med Frederiksberg, katastrofeskandalen, Kavlingpris, store erstatninger. Dybest set, det korte svar, uden at gå alt for meget ind i de LSD i terapi, der blev givet i 50-60'erne i kælderen under Frederiksberg, og i øvrigt på alle mulige andre sites i Danmark, omkring 400 patienter fik LSD-terapi dengang, der var det her ikke ordentligt taget hånd om. Slet ikke på Frederiksberg. Hvis man læser de rapporter og direkte citater fra, journalerne, så er det tydeligt, at der blev givet meget, meget høje doser. Folk blev presset, lå alene, blev ikke støttet, de blev ikke integreret, de blev ikke forberedt ordentligt. Nogle gange virkelig overtalt ret groft faktisk, når man læser direkte, hvordan samtalerne har været, til at tage det. Plus at det blev givet til folk med psykose, hvilket vi virkelig nok ikke vil gøre. Det er muligt, det kommer igen i forsigtig form i fremtiden. Jeg tror ikke, vi kommer til at gøre det. Og så prøvede man at behandle folk, der led af stammen eller af homoseksualitet, som på det tidspunkt. Alle mulige ting prøvede man til, som jo gør, at det er ganske anderledes end den måde, vi vil gøre det på nu. Det var jo også gjort mod de guidelines, der var dengang, og det var særlig gralt set ud til på Frederiksberg Hospital. Det var også der, de fleste, der søgte kompensation, kom fra et site som Rigshospitalet, hvor det var brugt mere i overensstemmelse, så vidt vi kan vurdere med guidelines og i en kontekst af psykoterapi, der var ikke nogen af patienterne derfra, der søgte om erstatning. Det har jeg allerede adresseret, det er jeg i hvert fald min opfattelse af, hvad der foregik. Set and setting, som jeg sagde, var ikke noget, der bare var Timothy Leary i 60'erne, det var faktisk 100 år før. Det her, det er Île Saint-Louis i Paris, hvor i midten af 1840'erne, var der en fransk psykiater, Moreau, som startede en hashklub, simpelthen. Hvor der var mange prominente medlemmer, Victor Hugo, Dumas, som skrev Greven af Monte Cristo og De Tre Musketerer osv., Baudelaire og alle mulige andre spændende kunstneriske sjæle var en del af det. Og hvis vi ser på, hvordan de beskrev noget af det her, så er det fuldstændig i overensstemmelse med den måde, vi ser på det nu, at omgivelserne og der, hvor man er, har enormt meget at gøre. Det kan virke meget forskelligt afhængig af, hvor man er, og hvad der sker, og hvad der sker omkring en. Andet, som er afgørende, og som jeg synes er værd at nævne, faktisk, som jeg faktisk lidt glemte i går, da jeg talte til nogle psykiater om noget af det her, det var, at det er ikke sådan, så alle, der gennemgår de her sessioner med os, selvom vi sidder der og er der og til stede, og vi kan holde folk på denne her måde. Vi indøver alt muligt, også åndedrætsøvelser og guided imagery og alt muligt, som kan bruges, hvis folk føler stor angst. Det er ikke sådan, så folk går igennem de her oplevelser, uden at have meget udfordrende oplevelser. Rigtig mange har udfordrende oplevelser undervejs. Der bliver det grædt, der er nogen, der råber. Det kan være forholdsvis udfordrende. Og noget af det, vi opfordrer folk til, det er ikke at være bange for det udfordrende, og at flyde med oplevelsen og overgive sig til oplevelsen. Og der var det svært, det er så for, når folk prøver at kæmpe imod oplevelsen, så kommer angsten rigtig meget, og det er noget af det, som er vigtigt at prøve at arbejde på. Og det vil jeg gætte på alle dem, der har erfaringer fra ayahuasca-sessioner osv., det er helt samme temaer, som gør sig gældende der, som folk dygtiggør sig i og prøver at overkomme i de settings, det er fuldstændig det samme. Og det gør vi selvfølgelig også. Og noget af det, vi siger, det er, at folk skal møde, hvis monsteret står der, undersøge det, snak med det, være nysgerrig osv. Og så kan man, på trods af, at det er meget udfordrende og angstprovokerende, få rigtig meget spændende materiale, man kan bruge efterfølgende ud af det. Og igen op for Jacob Mohts rumstation, Magiske Have,
har vi her et flot billede af, det er måske faktisk en lille, det er meget, meget smukt bygget jaguarhoved, hvor man træder ind til de mørke og udfordrende sider, så man træder ind igennem gabet på dæmonen, på jaguaren, og facer det og udfordrer det og undersøger det. Og det er fuldstændig i tråd med det, vi selvfølgelig også opfordrer til i vores studier. Det her er så vores setting. Mars Chapel 62 i moderne udgave. Super inspirerende sted. Vi havde alle mulige idéer om, hvor vi ville lave det her, og hvor fedt det ville blive. Og så fik vi så sådan en rum der, med en gul nålespand og hele balladen. Dog med fjernbetjening til sengen, men ikke desto mindre, ikke så inspirerende. Så det prøver vi så at transformere hver gang, så det bliver mere rart og ikke så stærkt lys, hvilket også kan være distraherende og frustrerende. Og så har folk også en maske for øjnene, så man kan have åbne øjne inde i en maske. Så det meste af tiden har folk maske for at prøve at gå ind i oplevelsen og ikke sådan blande den ydre verden alt for meget ind. Men vi tjekker ind hos folk og spørger, hvordan de har det og hvad de oplever. Og hvis de har meget lyst til at snakke, så får de lyst til at snakke, men så hvis de snakker helt vildt meget, så prøver vi at få dem til at gå ind i oplevelsen igen for at få, ikke bare for at få ro. Så vi sidder på hver side. Det er faktisk nogle af de gamle terapeuter. Vi har mødtes med mange af de terapeuter, der var aktive i 60'erne. Der er også flere i London, der har været aktive dengang. Og de siger, at det er faktisk meningen, det skal være virkelig kedeligt, når man er der som guide. For en del af det skal egentlig ikke rigtig være. Det er stoffet og oplevelsen, der gør det meste af arbejdet. I hvert fald på det tidspunkt i terapiforløbet. Og så har vi friske blomster, som er spændende at kigge på, når man en gang imellem træder lidt ud af oplevelsen og interagerer lidt med omverdenen. Så har vi selvfølgelig også rescue medication, hvis der skulle være brug for det. Fordi det er så safe og kontrolleret forhold, det her bliver lavet i, og grunden til, at vi har fået lov at lave det, er klart, så er vi meget forsigtige, og vi er faktisk i det her hele tiden mindst to terapeuter, der vi sidder på hver side osv., og har adgang til medicin, vi ikke har haft brug for i terapistudiet overhovedet. Man kan give noget beroligende, hvis der skulle være brug for det, hvis det skulle være muligt. Men man kan tale folk ned og gøre folk rolige og lave guided imagery og alt muligt, som virker fint. Så det vi ikke har brug for. Syn i trænden, ikke? Så en anden ting, som hører til settingen, det er musikken. Og noget af det musik, vi har, det har bare taget noget af det. Nogle af kunstnerne med, som bliver spillet i de her 6 timer, sessionen varer. 6 timer lang liste, som er nøje tilrettelagt af Mendel Kalen, som er en hollandsk PhD-studerende i vores gruppe, som også komponerer musik og ved rigtig meget musik. Og simpelthen hele hans PhD handler om brugen af musik i psykedelisk terapi. Og han er nu også i gang med at få designet en gruppe, eller en liste af komponeret musik, hvor vi har nogle utrolig spændende kunstnere, som er interesseret i måske at være med til at lave musik specifikt til terapi. Mendel undersøgte de her 4 kunstnere, noget af deres musik, hvordan det påvirkede folk under LSD. Så det var ikke psilocybin, det var LSD. Og man kan se her, at folk følte, at det havde en større emotionel effekt på dem, musikken under LSD'en. Og det særligt havde at gøre med transcendens og tenderness og styrken af oplevelsen. Og også den her fornemmelse af wonder. Og noget af det, der er grunden til, at musikken bliver brugt, er baggrunden for, at det bliver brugt og også blev brugt back in the days, er, at det er simpelthen af de her grunde faciliterer arousal er også med til at bygge op det nøje tilrettelagt, sådan så det følger udviklingen i et trip, sådan så det er også med til at fremme den her peak psykedeliske experience og med til at give en vis struktur i de her mange timer folk ligger i det her rum. Her er så resultaterne, og de er faktisk, selvom det ser lidt forvirrende ud, så er det altså overordnet temmelig imponerende, outcome her, at folks depressionsscore daler kraftigt,
Og at det mest signifikante er faktisk 5 uger efter det her, der er den største effekt size. Så det der, der er den mest signifikante virkning. I kan se, at gennemsnitsscorene falder og forbliver i gennemsnit lave. Det vil altid være nogen, det vil være underligt, hvis det virkede på alle. Der findes ikke nogen magic bullet til noget som helst i noget så komplekst som psykiatri. Så det vil vi næsten ikke tro på, hvis det var. Så der er selvfølgelig nogen, det virker bedre på end andre. Det vil jeg næsten sige, det vil også, det, ja. Og der er også nogen, der oplever det stærkere end andre. Der er nogen, der ikke har den store effekt, ikke mærker den psykedeliske oplevelse så meget. Og så kan det selvfølgelig være alt det udenom, at det, der giver effekten. Det vil sige, der er også en kæmpe stor placebo-komponent. Der er en kæmpe stor element af begejstring af det her. Det er nyt og spændende. Folk har tur at melde sig det der. Vi er alle sammen begejstrede, de er begejstrede. Der er et kæmpe stort element af det. Og det er selvfølgelig det, noget af det vil muligvis dale lidt over tid, når det bliver skaleret op, og noget af nyhedsværdien går lidt af, så kan det være, at effektsizerne bliver noget mindre fantastiske. Og når vi begynder at kontrollere det lidt bedre, har nogen, hvor folk gennemgår det samme, og vi skal sammenligne det med, uden at få den samme høje dosis, og vi kommer også til at lave det, hvor vi sammenligner det med et SSRI, altså et antidepressivt lægemiddel. Det er det, vi kommer til at starte senere i år. Jo, så hvis vi nu følger nogle af de her, I kan se, de dykker fra baseline, det vil sige, før vi har givet dem noget, og så til en uge efter dosis af den her høje session, 25 mg psilocybin session, som jeg beskrev, der kan I se, der daler faktisk alle depressionsscoren daler af oplevelsen. Og så er der nogen, der forbliver lave i lang tid, og vi har 6 måneders follow-up, hvor det stadigvæk er klart signifikant, at de er mindre depressive. Hvilket er det, der har gjort, at det her er blevet så hypet, som det på en eller anden måde er. At vi er, det er en form for et nyt paradigme, i hvert fald et andet paradigme, end at tage et antidepressivt lægemiddel hver dag i måneder og i år, for at løfte niveauet, eller humøret en smule osv. Også andre ting, som er svære at ramme med normal behandling af depression, anhedoni, fladhedsfornemmelse osv., ser også ud, som om det bliver ramt af den her type behandling. Så det er det, vi synes er rigtig spændende. Personligheden, som jeg nævnte før, i alle de studier, der havde at gøre med raske personer, det har vi selvfølgelig også tjekket, og jeg er i gang med at forhåbentlig inden alt for længe få publiceret noget af det. Og det handler om de her The Big Five. Igen, openness er vigtigt, neuroticisme. Som I kan se her, så er det her er ændringen. Den sorte, det er før de bliver behandlet, og den røde er så en uge efter, som var vores primære outcome, var en uge efter. Og der falder neuroticisme, og flere af de andre stiger. Agreeableness gør så ikke, men de andre gør. Og når man så ser 3 måneder, så er det ikke helt så voldsomt, men er stadigvæk i samme retninger. Så det vil sige igen en signifikant blivende effekt på de her personlighedstræk. Og det her, det er... tror jeg, springer over. Det her, det er for at vise... det er et enormt materiale. Men hvad hedder det? Neuroticisme, extraversion, openness, agreeableness, consciousness, dem som stadigvæk er signifikant efter 3 måneder, det er dem, der er markeret med blå. Så det er der, hvor der stadigvæk er en effekt efter 3 måneder, og dem kigger vi så lidt nærmere på her, hvis man har lyst. Det er så lidt forvirrende, fordi nogle af dem er scoret omvendt, så det vil sige, det skal man vende rundt, så bliver det rimelig lang tid at læse den her slide, det beklager. Men hvad hedder det? Openness to actions. I often try new and foreign... ja, food. Ja, tak. Man er åben over... måske ikke det allermest spændende, men altså... hvad hedder det? Spændende og meningsfulde træk i personen, som åbner sig mere op til at være åben over for andre værdier og andre måder at kigge ting på. Og det begynder så at tabe lidt ind i noget småpolitisk, kan man sige. Det var også det, jeg nævnte før med Trump og så videre. Og man kan sige, så er det selvfølgelig også utroligt fristende at kigge på, hvad er, hvis man begynder at kigge på noget politisk scoring, og hvordan forholder, og er der et skift i, hvordan... Og det ser faktisk ud som om det er, men det ved jeg ikke, om vi nogensinde tør at publicere. Men det så kan det være, der bliver lukket ned igen for den her forskning. Mere liberal, mere åben, mindre konservativ og fordomsfuld i politiske holdninger. Mere tolerant.
Så jeg kan ikke sige, hvordan det sådan flasker sig rent politisk, men altså, det er i hvert fald ikke Trump-retningen. Her er en af personerne, der beskriver, at deres outlook var ændret, og det var, ja, simpelthen pointeløs at være wrapped up in endless negativity. Altså, mange får sådan et klarsyn ud af oplevelsen, som er det, vi mener har at gøre med den her transformation, som har et stort terapeutisk potentiale. Og noget af det, vi så også kunne se, det var, at forandringerne i personlighed er med til at prædiktere forandringen i depressionsscore. Så jo mere man går ned i neuroticisme og op i de andre, de er alle sammen korreleret til ændringen i de depressive symptomer, altså at se ud som om, det har en rolle. Og derudover, måske endnu mere interessant, det er dybden af den psykedeliske oplevelse. De her klassiske følelsen af oneness, unity, at en forenighed, at man er forbundet, man er større end bare sig selv. Måske noget af det, som vi neurobiologisk har beskrevet ved vores hjerneskanninger, hvor vi ser, at de her netværk smelter sammen. Ens jeg-netværk, default mode network, smelter sammen med de andre netværk. Man er større end bare sig selv. Det er faktisk den oplevelse under den psykedeliske terapi, prædikterer eller er korreleret med ændringen i depressionsscore. Så det ser ud som om, at graden af psykedelisk oplevelse er simpelthen med. Så er det svært at forestille, så er det svært at bevare pessimismen på en eller anden måde, at det her er ren placebo, hvis det har at gøre med simpelthen kvaliteten og dybden af den psykedeliske oplevelse. Og fuldstændig lignende har andre grupper vist. Det er også med til at prædiktere effekten i rygningsstudiet og i flere af de andre, og ændringen i velbehag psykisk efterfølgende er korreleret til dybden af oplevelsen. Og derfor er det altså virkelig på en eller anden måde et paradigmeskift, fordi det har jo ikke noget med oplevelsen på ens citalopram at gøre, hvordan man kommer ud. Altså det er en helt anden måde at tænke det her på. De her studier er netop kommet ud for nylig. Det er Baltimore Johns Hopkins-gruppen, vores tætte samarbejdspartner, og så denne her gruppe, Jeff Goss, har også været med til at guide os i designet af vores studie, så vi arbejder også sammen med dem, de er i New York, og de har vist også signifikante ændringer i depressionsscore og angstscore, også lang tid efter behandlingerne. Det er så igen givet til livstruende cancerpatienter, der har en række angster og depressionssymptomer. Og igen, dybden, mystical experience, graden af mysticisme, korreleret med graden af ego-desintegration, er noget, der vidner om graden af psykedelisk oplevelse, prædikterer de her effekter på humøret. Så en lille smule om The Spirit Molecule, DMT, jeg lovede, jeg ville sige lidt mere om det. Det er den aktive psykedeliske stof, der er i ayahuascaen, men som man også kan tage uden. Men hvis man spiser det, får man ikke noget af det, så derfor har man brug for bryggen, eller en blanding med noget andet, en maveinhibitor. Det er derfor bryggen, hvordan har man fundet ud af for flere tusind år siden, at man skulle blande de to ting meget mærkværdigt, for at få det til at virke. Og så er der nogen, det har jeg nævnt før, det er lidt, at der er nogen, der siger, at det var svampene, der fortalte dem det, at man skulle blande de to ting for at få det til at virke. Vi kan få DMT'en til at virke ganske for sig selv ved at injicere det, så slipper vi for maveinhibitoren. Og på en måde er det også, det at have to forskellige farmakologisk aktive ting på en gang, er selvfølgelig lidt en lille smule rodbutik. Selvom det er smadret spændende ayahuasca i sig selv, så er det også spændende at se, hvad gør DMT'en alene. Så det kan man enten ryge, og det må man jo ikke på sådan et hospital, eller injicere det intravenøst, så er vi også fuldstændig bedre styr på det. Så tager vi en række blodprøver, vi laver EEG, og det gør jeg i øjeblikket på den ene dag om ugen, jeg har lige i øjeblikket til at lave forskning, der injicerer jeg hver tirsdag noget DMT eller noget placebo. Og det har min kollega Chris Timmerman, som er en chiliensk PhD-studerende, lavet denne her meget spøjse beskrivelse af, hvad det er, vi laver. Så det er hans EEG-halløj, og så skal man slappe af, og så kommer infusionen, bup, så doink, så mærker man det. Ja. Den er meget nuttet, ikke? Og så var det, og så tager vi nogle blodprøver, og nogle flere blodprøver, og så var det i virkeligheden 8 minutter, eller sådan noget. Så folk om en time efter, så kan vi pille vores venflont ud af kroppen, og så kan folk gå hjem igen. Men okay, det tager
det tager næsten en hel dag alligevel, men selve oplevelsen er kort, og folk tolererer det godt, og jeg faktisk jeg tænkte, kan folk sidde så stille? Altså hvis man løfter en finger, så ændrer EEG-signaler sig. De sidder fuldstændig stille. Så det er igen rutinerede psykedelia-brugere, der bliver brugt i det her forsøg. jeg ved ikke, om jeg vil kunne sidde stille her. Alright, så og der sker jo lidt mere, der bliver rated af alle mulige ting. Og her er så nogle af ratings fra det studie. Det er ikke færdigt nu, og det her er pilotdelen, hvor vi skyder os ind på doser, og så kommer vi til at give det i et kombineret EEG-funktionel MR-scanningsstudie snart. Så det er noget af det, der... Nej, det er raske. Det er raske. Så det her, det er igen tilbage til, hvad vi gjorde for 8 år siden med psilocybin. Nu gør vi det med DMT, og med lidt nogle andre ting. Vi måler på, men DMT er et molekyl, som jeg også viste dig, som er meget tæt i struktur på serotonin, og det er i nogle planter. Jeg vil sige, jeg tror halvdelen herinde kan sige, hvad planten hedder. Er det harmalin, der er i vinen, eller er det er harmalin, der er i vinen? Så er det en bark, DMT'en, eller er det nogle stængler? Ja, tak. Kæft, der er nogle andre blade til at svare på. Det er nogle blade i nogle planter, som vokser i junglen typisk. Og så grund til, at man kan bruge det her i den her del af verden, er så, at folk importerer nogle af de her planteekstrakter og kan lave en bryg, og så kan man indtage det. Men det er også et stof, som findes i hjernevævet. Og det ved vi ikke noget om. Jeg kan ikke sige noget rigtig smart om det. Der er helt... utrolig meget på nettet om, hvordan at det er forklaret. Men det er ikke noget, der er videnskabeligt belæg for, at det for eksempel forklarer det ene og det andet, eller det bliver udledt i enorme mængder, lige når man dør, muligvis. Men who knows? Altså, det ved vi ikke. Op her. Ja, det kan lave det kemisk, ja. Så det vi bruger, det er lavet kemisk. Det kommer fra laboratorier. Vi får det fra nogle laboratorier, jeg tror, de er i Schweiz, og betaler formuer for det. Ja. Hvad er det, du siger? Jeg vil bare lige sige, at der står LSD dernede. Er det... Ah. Haha, Chris Timmerman, det er ikke min slide, den der. Det vil jeg... jeg tror faktisk, det er DMT. Jeg tror, at han har... The Black Whisper. Ja, det ved vi ikke. Okay, så måske LSD, måske DMT. Who knows? Who cares? Ej, det... Ej, det er selvfølgelig vigtigt. Det kan jeg godt se. Det er for... Men de overlapper jo ret meget i effekt, de her stoffer. Ja, jeg tror, jeg går videre til næste slide, ikke? Her så mellemdosen af DMT. Og nogle fine tegninger, for det er noget af det, folk bliver instrueret i bagefter at tegne, hvad de oplevede. Og det er selvfølgelig... sjov og spændende, hvad det er, folk oplever. Fordi der er jo alle de her entity-teorier om, at man kan opleve nærvær af andre væsener, og et nærvær, som er ikke af en selv, og sådan noget, som er klassisk beskrevet på DMT. Hvor meget af det, der egentlig er DMT, hvor meget af det, der er suggestion, altså man kan få folk til at få nogle oplevelser ud fra, hvad man har hørt, at man skal opleve, det er meget svært at adskille selvfølgelig. Og vi har vist i et studie, at suggestion er øget med psykedeliske stoffer, ikke så overraskende. Det er måske også en grund til, at de altså kan bruges terapeutisk, at man sådan kan få folk med på vognen til, at det her kan bruges til noget transformatorisk. Så der er også en lille smule trylleri i det. Her er der en, der oplever noget andet, og her er så en, der oplever noget andet. Det er måske det planteblad, som den kommer fra. Jeg tror, at nu vil jeg vise det her sådan så halvprovokerende slide, som kommer fra det norske, nogle nordmænd, der har offret hele deres liv og karriere på, og de mener, at de her skal komme. Og det kommer de jo så altså måske også nok i højere grad af, i kraft af den forskning, der tror jeg, vi er med til at lave, end ved bare at lave hardcore lobbyarbejde. Det tror jeg ikke, man kommer så sindssvagt langt med, hvis vi skal være helt ærlige. En af grundene til, at jeg ikke tror det er, hvis man kigger på cannabis, historien i USA, og hvordan holdningen har været til frigivelse og lovliggørelse af cannabis, så de to grupper, som var for frigivelse og imod frigivelse,
de har ligget i overvis og kørt og uden at forandre sig rigtigt. I 1996 og derfra begyndte det at køre sådan her, så de to grupper krydsede, og nu er der overvægt af folk i USA, som mener, at de her stoffer skal frigives, og det er så det, der er sket. De er blevet frigivet i flere og flere stater. Og det, der skete i 96, det var der, det først blev brugt til medicinsk brug i Californien. Og det synes jeg faktisk er lidt en vigtig take home, at jeg tror, det er den vej rundt, at de her ting, alt det her med at påvirke politikere og lave op, det er fint, det er udmærket, men altså, jeg tror, det er måske fint nok, det kommer den anden vej, at hvis der er god grund til, at de her stoffer har en berettigelse og kan bruges til noget ordentligt og fornuftigt, og særligt folk, der er psykologisk folk, som er udfordret og lider af noget, det er noget, som flytter folks holdning til det her. Det er selvfølgelig, det kan godt være, at jeg er naiv at tro det, men det tror jeg i hvert fald er det bedste bud på noget, der vil flytte folk. Og så politikere. Jeg ved ikke, er der nogen politikere herinde? Jeg ved, der var nogen, der var inviteret. Er der virkelig nogen politikere, der har brugt det? Fedt. Tak. Men politikere, men det er godt, det er jo super fedt, at der rent faktisk er det. Så alt cadeau til dig, nu kommer jeg til at stå og lyde som om, jeg ikke kan lide politikere, det er noget vrøvl, men jeg mener bare, at hvis det er klart, at politikere indstiller sig også efter en fornemmelse og en temperatur i befolkningen, det skal de selvfølgelig også i høj grad. Ikke? Så det vil sige, at hvis der er et holdningsskift, som muligvis kunne komme på grund af brugen i terapisammenhæng, så kommer den politiske vilje også. Jeg tror ikke, det er så nødvendigt på en eller anden måde, måske at lave massivt lobbyarbejde direkte for at få lovliggjort det hele. Det ved jeg. Det er min egen holdning. Så har jeg sagt det. Spørgsmål? Så vil jeg sige... Er der nogen spørgsmål? Ja. Ja. Nu har jeg så vist stukket foden i en vepserede, kan jeg godt allerede mærke på det, jeg har sagt. Måske mente jeg det egentlig. Nej, der blev spurgt, om det i virkeligheden kunne måske skade. Lad os nu sige, at vi gerne vil have frigjort og legaliseret psykedeliske stoffer. Bare de psykedeliske. Altså, man snakker om cannabis og alle de andre for sig. Men hvis vi gerne vil have frigivet, hvad vil så være det bedste approach? Og ved noget af den her forskning, vi laver, vil det have den modsat rettede virkning. Egentlig vil sige, det jeg lige prøver at beskrive med cannabis-historien. Der er selvfølgelig ikke nogen, der ved, om det er tilfældet, men det er bare bemærkelsesværdigt, at holdningen virkelig ændrede sig, da det begyndte at blive brugt medicinsk. Jeg siger ikke, at det er svaret på det hele. Det kan også være, at det kunne have nogen omvendt rettede effekter, men overordnet tror jeg, at det er den rigtige vej ind. Man kan sige, der er rigtig mange, der i rigtig mange år har synes, at de her stoffer var fuldstændig fejlklassificerede. Jeg synes, de er fejlklassificerede. Det tror jeg, der er mange, der synes, de er. Og det blev gjort af politiske grunde og alle mulige mærkværdige grunde tilbage dengang. Der er vi alle sammen forhåbentlig formentlig ret enige. Men man kan sige, det lobbyarbejde, der er blevet gjort, har ikke fået dem reklassificeret. Jeg tror, der er større sandsynlighed for at få dem reklassificeret på grund af, at de har medicinsk anvendelighed. Også fordi det er meget svært at lave forskning på stoffer, der er kategoriseret i klasse A eller Schedule 1. Så allerede det, i og med, at de ser ud som om de har potentiale, så bliver man nødt til at revurdere, om de skal i hvert fald nedskaleres. Så det vil jeg da gå ud fra, at der er nogen, der begynder på et tidspunkt at tænke over. Ja. I forhold til spørgsmålet, jeg lige brød ind, så har vi de her to indige piger ude på hver sin side, der kommer rundt med mikrofon. Så endelig stil jer spørgsmål i mikrofon, så det kommer ind. Ja, du har mikrofon. Jeg har fået den. Ja, så kan alle høre. Jeg vil bare lige starte med at sige tak, fordi at du er kommet til det her. Det er super spændende det her gang i, og det er virkelig noget, som på et eller andet måde er med til at sætte en ny sti i forhold til, at vi kan ende op et helt andet sted, kulturelt, samfundsmæssigt osv. Så tak for det, og jeg synes virkelig, I er modige også på mange måder, fordi I står lidt for skud for, hvis der kommer det her backlash for politikerne, så er det jo jer som personer, de nok højst sandsynligt vil gå efter. Det jeg godt kunne tænke mig at spørge om, det har lidt at gøre med sådan konsekvenserne, eller sådan rammen omkring det, I laver. Jeg er ikke helt klar over det, men jeg antager lidt, at jeres udgangspunkt videnskabsteoretisk er sådan et,
hypotetisk, deduktivt, kritisk, rationalistisk tilgang til det. Også, som jeg kan se, sådan forholdsvis kvantitativt, men det må du gerne lige sige lidt mere om, hvis det er. Det, jeg godt kunne tænke mig at spørge om, det er det her med, når vi begynder at snakke om sådan noget som mystiske oplevelser, Unity, DMT entities, mm-hmm. hvordan får I det integreret ind ja. I et klassisk hypotetisk deduktivt studie? Ja. For mig virker det lidt som om, at I bruger det mere som at sige, jamen det er en faktor, som fører til lavere depression. Men igen det her med, når det er kvantitativt, så er det jo det her med, jamen hvor deprimeret er du for en skala fra 1-5? Giver det overhovedet nogen mening at tænke på den måde, når vi er i sådan noget meget dybde psykologisk tankesæt? Så jeg kunne godt sådan tænke mig sådan lidt at høre lidt omkring det, og lidt at høre omkring det her med, at det, når, hvis det her virkelig begynder at blive udbredt, og det håber jeg jo, det gør, det tror jeg også, det gør, er det så videnskaben, der skal ændre sig? Er det så videnskaben, der skal ændre sig? Altså er det et paradigmeskifte, vi skal ud i, eller hvad er det egentlig, vi står med? Ja, altså man kan sige, jeg tror, at altså det er rigtigt, det er underligt forskel, og det er også igen det er derfor der sidder så mange her nu, fordi det simpelthen er på mange måder ekstremt interessant, fordi det er ud over bare for farmakologisk er det et andet paradigme, ikke? I og med at vi giver en farmakologisk injektion, den forsvinder efter 24 eller nogle timer, og så har vi en blivende effekt, der kan bruges til bøs. Og reducere depression til nogle skalaer, og hvor deprimeret er du, eller andre noget mere sofistikerede skalaer, vi bruger selvfølgelig. Det er rigtigt, men det gælder jo alt psykiatri. Det er jo alt sammen noget med at placere folk i kalorier og i bokser. Det kan man udfordre på alle mulige punkter af gode grunde, og det er vigtigt at gøre. Men ikke desto mindre er udgangspunktet, at det er en tilstand, som folk døjer i ekstrem grad med og ødelægger tilværelser, og folk bliver ramt af igen og igen, og er en af de helt store, kæmpestore på WHO's liste over, hvad der plager folkesundheden i højere og højere og højere grad, og koster milliarder af kroner. Så derfor kan man sige, så bliver man jo nødt til at forholde sig, hey, ja, hvad depression så er, og hvad der det kommer af, er i den sammenhæng noget mindre vigtigt, fordi det handler om, hey, har de her mennesker mindre depression efterfølgende, og derfor bedre i stand til at klare sig og komme tilbage til livet og genforene sig med de interesser og glæde, de har haft, når de ikke var depressive. Det der med, hvad det spurgte du faktisk ikke direkte om, men sådan det dybere, det psykologiske, hvad, som ikke bare er, hvor deprimeret er du, men hvad kommer det fra, og hvordan kan de her sådan, psykedeliske oplevelser være med til at løsne op for noget af det? Det er jo det, vi prøver at kortlægge, og det har prøvet at fortælle om, men det er jo svært og på nogen måde noget abstrakt. Vi prøver så godt, vi kan opkarakterisere oplevelserne, beskrive, hvad det er, og prøve at finde de neurobiologiske korrelater af, hvad vil det sige, at ens ego desintegrerer? Hvad fanden er det korreleret til i hjernen og områder, vi ved er aktive, når man selvreflekterer, og og oplevelsen af jeg er relateret til aktivitet i området. Så prøver vi at beskrive de ting og forstå det, og der træder vi lige pludselig ud af psykiatri og ind i bevidsthedsforskning og ind i neurofilosofi og områder, som vi egentlig ikke rigtig hører til i, og pludselig har meninger om på grund af det, vi laver. Vi har jo redskaber. Einstein sagde også, at det er svært at løse problemer i den samme bevidsthed, der har skabt problemerne. Og det vil sige, at vi har lige et redskab til at skubbe og flytte, udvide bevidstheden, og dermed forstå og undersøge bevidstheden bedre, end man måske overhovedet har med nogen som helst andre metoder. Så vi er inde i alle mulige forskellige genre og spændende, synes jeg, felter på en gang. Og det her, vi skal jo ikke være dem, der kommer til. Altså, lige nu er vi nogle af dem, der laver meget af det, men det spreder sig i ekstrem grad lige nu, så der kommer til at være alle mulige. Jeg tror, der var en, der kom ned og spurgte, om det her kommer til at blive brugt til kronisk smerte. Det er da sikkert, at der er nogen, der kommer til at undersøge. Det bør også blive undersøgt. Og der er filosofi, altså alle mulige, der kommer til at, og bevidsthedsforskerne bliver også nødt til at tage fat i noget der. Så jeg tror, det kommer til at informere os om mange spændende ting. Ja, jeg ved ikke, om jeg rigtig fik svaret på det hele. Hej. Altså, hvad hedder det? Hvordan kan det være, at I giver psilocybin intravenøst? Og har I tænkt jer at fortsætte med det? Nej. Og? Ja. Og hvad svarer de der 25 milligram psilocybin til, omregnet i Cobensis-svampe? Så man kan ikke ved, hvad du snakker om. Det.
Intravenøst, det gjorde vi i starten, da vi lavede hjernescanningerne. Nu kommer vi til et af de andre projekter, jeg ikke har fortalt om. Vi kommer til at give peroral igen. Depressionsstudiet var peroral. Det var ikke intravenøst, det var peroral 25. Ja, så det glemte jeg måske faktisk at nævne. Det stod der vist, at det var peroral. Men alle de indledende forsøg på de raske i scanningerne har været intravenøst 2 mg. Peroral 25 var i depressionsstudiet, og nu laver vi det samme til raske, der aldrig har prøvet psykedeliske stoffer før, og laver en masse hjernescanninger for også for at se, hvor nogle af de ting, vi har set, hvordan ser det ud med tid efter at have givet det. Så vi kommer til at lave en form for lignende terapisessioner til raske, og en masse hjernescanninger også ud i tid. Og så spurgte du om, hvad det svarer til. David Nutt og jeg blev spurgt om det af en eller anden i går, og vi sagde noget fuldstændig forskelligt. Så jeg tør ikke sige det, fordi jeg er blevet i tvivl nu. Jeg fik ikke tjekket det. Nej, jeg vil ikke sige det, fordi jeg kan komme til at sige noget forkert. Tænk, hvis I går hjem og æder 400 svampe, og det var... ja, nej, det må I... Det kan man regne ud. Det er ret nemt at regne ud på nettet. Det altså... Det, som det er tør eller våd, eller hvad ved jeg. Nej, det er jo ikke antallet af svampe, det er hvor mange gram og så videre. Nej, det... men jeg vil sige på den måde igen, det er vigtigt at sige, selvfølgelig skal jeg ikke... Og i og med, at oplevelserne kan være så ekstremt udfordrende, det ved mange af jer allerede rigtig, rigtig godt og har god styr på. Men altså, det er selvfølgelig om at være forsigtig, hvis man skal prøve det her. Og det er nok godt at være med nogen, som har god forstand på det og kan støtte en igennem det. Så man ikke lige pludselig bliver, altså, ser det her monster i øjnene og synes, at man skal slås med det eller flygte fra det osv. Så det er noget af det, der kan føre til voldsomme reaktioner, når det er gjort i en ikke helt kontrolleret setting. Og jeg tror også, at måske, det ved vi ikke rigtigt så meget om, men at hvis man er meget ung og teenager, så er det virkelig udfordrende. Jeg kender flere, der har beskrevet oplevelser, de har haft i teenageårene, som virkelig var måske nok for udfordrende. Jeg tror, det er formentlig lidt bedre i en noget mere moden person at dele med noget så voldsomt. Hvor er mikrofonen? Det er mig, der har den her. Dag, super lækkert. Det er da rigtig fedt. ja, sag du har gang i. Det jeg tænkte på var en af de første slides, det var hvor du snakkede om følgevirkninger. Og så en af de ting, du ligesom strøg, det var hukommelsessvigt. Jeg har læst nogle steder, at serotonin, det er en af de transmitterstoffer, som er afhængig i hukommelsesforbindelser i hjernen. Og i den forbindelse har jeg også læst andre steder, at det har nogle følgevirkninger på ens hukommelse. Vil du kommentere på det? At den bliver bedre eller dårligere? Jamen, det er så det. Nej, altså det... Altså undskyld mig lige afbryde dig hurtigt. Det var bare sådan, altså, fordi jeg synes, der blev strøget sådan lidt hen over følgevirkninger. Sådan, at det ikke, langtidsfølgevirkninger? Ligesom... Ja, for eksempel. Ja, altså man kan sige, jeg har lavet, tror jeg, det eneste studie af, hvordan serotoninsystemet bliver påvirket på lang sigt. Jeg tror faktisk, jeg er den eneste, der har lavet det. Psykedelisk stofbrug, og der er ikke nogen tegn på, at det skulle skade det serotonære system i samme grad, som MDMA ser ud som om, i hvert fald at påvirke det serotonære system. MDMA, som virkelig påvirker det serotonære system, også lang tid efter, man har brugt det, særligt hvis man har brugt det rigtig meget. På trods af, at vi kan måle på det i hjernen, og virkelig se det, så er, når man måler på folks hukommelse, nu taler jeg om MDMA, så er det meget, meget begrænsede forandringer, der er, når man tester noget. Det er helt nede i, og næsten ikke kunne måles. Det er meget begrænset. Så selv i et stof, som virkelig påvirker det serotonære system, med blivende, i hvert fald langvarige forandringer, der ser man det ikke. Og jeg har ikke nogen som helst data til at... som jeg kender til, som siger, at langtidseffekterne af at bruge psykedeliske stoffer påvirker hukommelsen negativt. Tak. Hej. Og igen, tak. Det virker som, du har sådan ret god kendskab til den psykedeliske kultur. Og så vil jeg bare spørge, ligesom, hvor meget kontakt har forskningen med den psykedeliske kultur? Jeg vil sige, faktisk grund til, at jeg lavede noget som helst, med, altså fordi jeg lavede mit første projekt på Ride, efter jeg var blevet trænet, jeg lavede de her scanninger på nogle aber i USA, så lavede jeg et projekt, som faktisk var fuldstændig parallelt med, at der hvor jeg var i New York, der lavede det samme projekt på ecstasy-brugere. Og i forbindelse med, at jeg lavede mit projekt i København,
kom der mange af forsøgspersonerne ind, som brugte mange psykedeliske stoffer. Og i og med, det også var et serotonært stof, så udvidede jeg studiet til også at rumme en gruppe af psykedeliske brugere. Så det var min første rigtige, sådan direkte tilgang til folk, som vidste en masse om psykedeliske stoffer og havde rigtig meget erfaring. Så jeg har, det er den vej ind, jeg har stiftet bekendtskab med brugen af psykedelia. Jeg blev mere og mere fascineret og nysgerrig, og synes, det var et spændende felt. Og det, Robin Carhart, som jeg vil sige har i hvert fald i vores gruppe i London hovedæren for, at det her er blevet til så meget, er, at han har med sin psykologiske interesse været interesseret hvad det psykedeliske oplevelse var for noget at kunne bruges til, og haft sådan en meget teoretisk og psykologisk tilgang til det, og trumfet igennem, at de her studier skulle startes op og fået overbevist David Nutt om det osv. Så han har en stor del æren til det. Sådan noget i, men man kan sige, det er klart, at det tiltrækker også rigtig mange, som har masser af erfaring. Så mange af dem, som vi arbejder sammen med, og i alle de projekter, hvor vi har givet det til erfarne brugere, har vi jo enormt meget berøring med folk, der har stor erfaring og taler meget med dem, og er nysgerrige og hører folk historier nogle gange. Kan man godt bare sige, okay, altså, det er ligesom, hvis man er hudlæge, og folk har en vorte, ikke? Altså, man kan godt bare blive sådan lidt, ja, okay. Så at høre folks trivoplevelser, det er, kan være rigtig, rigtig spændende, ikke? Og det gør vi, når, i hvert fald, når vi bare arbejder. Det er jo et super levende felt at arbejde i, hvor alle mulige, som er inspirerende og inspireret og har en masse viden og masse erfaring og en masse spændende input, kommer ind. Også på forskningsmæssige planer. Der er der mange af dem, der forsker det, som har erfaringer selv, og synes, det er enormt spændende. Ja, jeg tænkte på sådan nogle klassiske psykedeliske stoffer, som LSD og DMT og psilocybin. Har de egentlig en affinitet til serotonin genoptageren, og kunne det ligesom have en forklaring på, hvorfor at det virker antidepressivt? Det er jo et rigtig godt farmakologisk spørgsmål. DMT har affinitet for serotonintransporteren. De andre har ikke så meget. Meget lidt. Psilocybin har virkelig ikke ret meget. Har ret meget 1A affinitet, men ikke sært. Nej, men ja. Det bliver vel metaboliseret, ikke? Så det kommer ud hurtigt alligevel. Ja, det er altså en god pointe, ikke? At det, der virker antidepressivt. Men man kan sige, hvad med MDMA? MDMA booster serotoninen og har muligvis, når MAPS puler alle, igen, dårlige ord, alle data fra MDMA-trialsene, der er der også en antidepressiv virkning hos de her PTSD-patienter på depression, også lang tid efter deres one-off-sessioner. Og det er jo ikke et 2A-stof, MDMA. Så det kan... Jeg tror ikke, det er det, der overhovedet er med til at forklare dets effekt. Og psilocybin har det ikke rigtigt. Hvor er mikrofonerne? Bare en, der har en mikrofon. Prøv at sige noget. Jeg kan ikke se, hvor det er. Jeg har en mikrofon. Ja. Du kan ikke se, hvor du er. Jeg er lige her. Okay. Først og fremmest vil jeg også sige tak. Ja. Og jeg beundrer din forskning. Og så tænker jeg på, i forbindelse med det her, altså med hele det spirituelle... og mystiske egodøds regi. Er der så blevet lavet nogle sådan komparative hjerneanalyser og hjerneskanninger, altså med folk altså som er indtaget, altså som indtager psykedelika, og så folk med en spirituel praksis, altså sådan yogis eller munke eller ja, den slags. Ja. Ja, som jeg også viste på en af slidene, så er for eksempel nedskroningen for aktiviteten i medial præfrontal cortex også set ved dyb meditation. Og også nogle af de der netværksforandringer, den måde netværkene interagerer på, ligner også hvad der er set i meditation. Så der er nogen overlap i noget af den neurobiologi, der ses. Og det passer jo, at det er jo oplevelser, som virkelig lapper over, og det her vil der jo også være nogen, der vil angribe for at være en eller anden form for turbo. Hvad med folk, der kan gå i meditation og få ekstremt meget ud af det og bruge det? Hvorfor så
gøre noget så voldsomt og indgribende, som at give folk et psykedelisk. Men det er ikke nødvendigvis, det ene udelukker det andet. Der er nogen, for det vil være passende at prøve det ene, og der er nogen, hvor det vil være rigeligt og fint, og hvor de har evnerne til at gøre det andet. Men der er overlap, også neurobiologisk. Lige et sidste spørgsmål. Mm. Har du selv erfaring med psykedelika? Så vil jeg citere David Nutt, som når han bliver spurgt, det har jeg lagt mærke til, siger, uanset hvad jeg svarer, så vil jeg få problemer med at svare på det. Så det modtaget. Ja. Må jeg spørge en ting? Ja. Ved du, om der er nogen kommende mescalin-studier? Nej, jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Lav et. Og opfølgende, ved du, om 2CB og 2CE ville høre ind under den kategori? Det er jo ikke klassiske psykedeliske, at 2CB er et stof, som ligger, synes jeg, så vidt jeg ved, og flagrer lidt i grænselandet mellem psykedeliske og centralstimulerende stoffer, og bliver også brugt som party drug. Det gør de klassiske psykedeliske stoffer ikke. 2CB er et andet type stof, spændende stof, men der er godt nok mange spændende stoffer, kan man sige, og undersøge. Det er bare et af dem, ja. Det er nogle af dem. Ja. Tak. Du har fronten op meget. Nu har du ikke nogen mikrofon, men jeg synes, du har prøvet længere. Ja, jeg tror, jeg har en her. Ja. Må jeg lige spille spørgsmål først? Ja. Er der nogen neoplastiske ændringer under psilocybin, for eksempel? Altså både under selve trippet og i langtidsvirkninger? Jeg tænker på, at man kan jo have voldsomme oplevelser, som kan ændre ens bevidsthed, men så store ændringer, som der sker efter sådan nogle trip, er det også grundet et eller andet med, at der er nogle porte, der åbnes, et eller andet, som kan ændres og forblive ændret, ja, efter sådan nogle trip? Det er et virkelig godt spørgsmål, og det er svært at svare på. Man kan sige, 2A agonisme er relateret til øget fleksibilitet og også neuroplasticitet og brain-derived neurotrophic factor, som er med til at øge plasticitet. Så der er, hvad skal man sige, mulige farmakologiske veje til, hvordan det her kunne forklares, men vi ved ikke så meget om det endnu, men det bliver jo selvfølgelig undersøgt mere og mere, og en af grunden til, at vi laver det studie, hvor vi laver scanninger ud i tiden, er netop med for at vise, er der noget i de her netværk, som er noget, der også ændrer sig på længere sigt, og kan forklare, at det her virker psykologisk på længere sigt. For lige nu er der ikke rigtigt, det link er ikke rigtigt lavet, så det er et godt spørgsmål. Er der jo nogen forskel mellem DMT og psilocybin? Jeg tænker på den ene er meget kortvarig, den anden er meget langvarig. Er der nogen forskel i langtidsvirkningerne af det? De virker i virkeligheden nogenlunde. Altså ayahuasca, bryggen og psilocybin, spisningen, nogenlunde samme tidsforløb. Så er det ikke det? Alt det meget, der er folk, der ved. Men i forhold til, hvad jeg ved, så piker det efter 1,5-2 timer og varer 4-5 timer. Det er nogenlunde det samme. Ja, det er rigtigt. Der virker psilocybin længere. Har en længere. Det kommer hurtigt, kigger ind, og så varer det længere end DMT. Det er rigtigt. Og hvad sagde du? Og det aner vi ikke. Vi er stadigvæk i gang hver tirsdag med at give DMT. Vi har ikke noget som helst med langtidsvirkning med DMT. Det ved jeg ikke. Der er andre, der laver mere ayahuasca-forskning i Brasilien, er de i gang med stor depressionsstudie, som kommer. Det er jo lidt sjovt. I Brasilien, der i Rio, der har de en ekstrem klinisk, fuldstændig nøgen setting, hvor de giver ayahuasca, som ikke engang med bryggen, men i kapsler, og helt klinisk, og masse scanninger og alt muligt, lidt ligesom vi gør, men de har ikke dekoreret deres, og vi giver det i små sådan nogle, hvad hedder det, bæger, nærmest en hellig gral, og så det er forholdsvis ceremonielt, og der i Brasilien, der er det helt modsat, fuldstændig klinisk. Det er ret spøjst, at det er sådan lidt byttet rundt, men deres ayahuasca til depression. Drikker jeg den her knastørre kop? Har I også opdaget, at man bliver mere og mere tørstig, jo mere man drikker den her kop? Hvis I spiser den, så får... Nej, det er som om, der er puttet af. Der er... De er ja. Jamen, jeg vil gerne spørge noget mere filosofisk, måske. Jeg kan næsten formulere det. Og det er ikke for at lyde grov. Men altså... Vi snakker om... Jeg skulle aldrig have givet dig den mikrofon. Nej, altså... kan man bruge psykedelika til at reparere på noget med angst og depression og den slags ting? Men
Men angst og depression og fremmedgørelse og sådan noget er jo ikke opstået på grund af manglerne af psykedelika. Så man måske kan kalde det en form for symptombehandling, eller ja, ikke for at være alt for grov, men sådan en lappeløsning, eller sådan noget mere overfladisk. Mm. Altså hvis man snakker om psykedelika, ligesom ud over grænserne af symptombehandling, er det så noget, du kan kommentere på for et neurologisk synspunkt? Nu er jeg ikke neurolog, men en neurolog vil jo være helt uinteresseret, jo, for det er jo Nej. Lappeløsning, altså det, jeg ved ikke helt. Jeg er ikke 100% sikker på, det du siger, det er altså, hvis man behandler med psykedelisk stof til at behandle depression og angst, er det så bare en lappeløsning, eller har man rigtig repareret problemet? Problemet er jo ikke opstået, fordi man manglede et psykedelisk stof. Er det det, du siger? Ja, noget af den stil, om du kan se det på en eller anden måde i et landskab, der rækker ud over symptombehandling. Ja, altså, jeg kan vente den om og sige, hvordan synes du, man behandler depression i øvrigt? Ja, rimelig primitivt. Der jamen måske er meget af det netop er noget symptombehandling, fordi det og så man kan sige psykoanalyse, psykodynamisk terapi, hvor man virkelig går dybere ned og prøver at få nogle narrativer ind, bliver jo ikke brugt ret meget længere. Det bliver brugt i Frankrig en del. De har også en sådan stærk filosofisk tradition og har en tættere stadig brug af den terapiform, som er blevet noget umoderne. Men den terapiform, det psykodynamiske, er i virkeligheden tættere på det her sådan, psykedelisk terapi, end sådan noget som kognitiv terapi, som er effektivt, men som er ret symptombehandlende. Det har at gøre med at lappe nogle uhensigtsmæssige tankemønstre sammen for at få bekæmpet, hvad skal man sige, de negative emotioner, der kommer ud af, at hvordan det arbejder sammen med tanker. Og det er meget sådan lidt på overfladen. Jeg siger ikke, det ikke virker. Jeg siger, det er rigtig, rigtig godt. For nogen, der gerne vil dykke dybere og gå ned i noget mere analyse og finde tilbage i deres historik, der er der andre terapiformer, som er blevet noget umoderne, men som har et større rolle. Og det, der passer det psykedeliske terapi bedre ind, i mine øjne. Heroppe, spørgsmål. Ja. Det er tydeligt. Tak for et rigtig fint oplæg. Jeg sidder her. Det er også så langt væk. Det er tydeligt, du er meget begejstret for forskning, og det er jo rigtig godt, for det kommer vi andre sikkert til at nyde rigtig godt af på den lange bane. Jeg kan ikke lade være med at tænke på, at i den her begejstring, der virker det i hvert fald i dit oplæg, som om der nærmest kun er positive ting ved brugen af de her. Og med al skyldig respekt for stoffer generelt, så har jeg en lommefilosofisk forestilling om, at der nok også er nogle negative. Og jeg kunne forestille mig, at der er en eller to i aften, eller der er til stede, der måske har brugt det i anden sammenhæng end kliniske forsøg. Og derfor er det måske interessant at høre nogle af de negative effekter, der kan være ved de her, hvis nogen. Ja. Ja, er der nogen, der har en sådan oplevelse og gerne vil sige noget? Det synes jeg er fint. Ja. Det var ikke så meget tænkt i forhold til oplevelse, det var mere i forhold til klinisk, om der var nogle studier, der viste noget negativt. Det er også fordi, at for nogen, der er det mere sådan det, der, som ligesom hvis man siger, der er 10 mand, der render ind i væggen med hovedet først, og så kommer der ind, og de bløder alle sammen. Men du kan ikke bevise, at de har gjort det, så man skal få at tro på det. Men så er der nogen, der bare siger, okay, fint nok, jamen, de kan jo se det bløde, jeg skal sætte mikrobind i væggen. Forstået på den måde, at der er nogen, som ikke er særlig akademisk forstående, men som bare prøver de her ting, og så har nogle oplevelser, og har nogle gavnlige effekter af det, men ikke kan sætte ord på det, eller... Ja. Men, ja, undskyld, det var bare derfor, at det var den, jeg kom ud af. Jeg tror, der er aldrig, altså, der er aldrig nogen magic bullets. Der er ikke nogen former for behandling inden for noget som helst i psykiatrien, der vil virke på alle. Det er alt for komplekst, og folk er for forskellige. Derudover er der selvfølgelig
negativt potentiale af psykedeliske stoffer. I og med, at de øger suggestion, så kan du muligvis bruge det til at manipulere nogen, hvis du begynder at gøre det på en ondskabsfuld måde. Er det muligt, du kan få noget negativt frem, også ved at manipulere med folk på de her stoffer? Jeg tror, Charles Mansons gruppen, jeg tror, de brugte ret meget LSD, for eksempel. Der er eksempler på, at de her stoffer er blevet brugt i en kontekst, som ikke er positiv. Og det, at de kan være så ekstremt angstprovokerende, det kan være så udfordrende at gå igennem, det i sig selv, vil jeg sige, det er hovedfaren ved de her stoffer. For det kan føre til alt muligt irrationelt. Det vil sige, Nick Caves søn, så vidt jeg er orienteret, hoppede ud af et sted fra og døde på et psykedelisk stof sidste år eller forrige år. Det sker. Men hvis det er gjort meget trygt og sikkert, og man ikke har mulighed for at springe ud af vinduet, så er det ikke stoffer, der fører til for eksempel fysiologisk farlige forandringer. Du bliver ikke slået ihjel af at tage de her stoffer. Der er nye psykedeliske stoffer, som N-bom, som er noget af det, som dybest set er det, vi bruger som scanningsmarkør i PET-scanninger til at måle THC-receptoren, som bliver brugt ude i rundt omkring i verden og har slået folk ihjel. Så der er nye psykedeliske stoffer, som har et toksisk potentiale. Hvad, præcis hvordan og hvorledes om det er på hjertet, vi ved det ikke. Men de klassiske har vi ikke nogen grund til at tro, slår folk ihjel på den måde. Det betyder ikke, at de er evigt sikre at bruge, fordi det er så udfordrende psykologisk. Det er mere de psykologiske effekter under rosen, der kan blive traumatiseret. Folk kan blive traumatiseret, hvis det havde været en for voldsom oplevelse, og de ikke er blevet støttet og guidet igennem den. Det har vi ikke set i de her meget kontrollerede settings, hvor det er blevet brugt eksperimentelt. Og det kan vi formentlig forebygge, forhåbentlig 7-9-13, ved at blive ved med at gøre det meget forsigtigt. Men hvis man kommer op og gør det i tusindvis, så vil der måske være en, som, hvor det virkelig trigger en psykose. Det kan man jo ikke udelukke kan ske. Hej. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at få lov til at spørge noget nu. Jeg læser selv psykologi og er meget interesseret i, hvordan det her det kan indgå en psykologisk og terapeutisk sådan sammenhæng. Ja. Og noget af det, du har snakket om, det er den her integrationsproces, der er efterfølgende jeres altså individuelle... Ja. Ja. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at høre lidt mere om det. Hvad er det for nogle tilgang, nu hvor du snakker om psykoanalyse og psykoanalytisk tilgang og psykodynamisk tilgang? Altså, hvor meget kan I overhovedet gå ind i det? Og hvad er jeres overvejelser omkring, hvad I vælger og hvordan I gør? Sindssygt godt spørgsmål, og det er svært at svare på andet end, at det er ret begrænset. Vi går ikke rigtig ind i det her studie, ikke ind i en rigtig terapiforløb overhovedet. Vi ser dem heller ikke nok til at kunne gøre det. Så meget har at gøre med, hvad det er, de har oplevet. Og fordi vi har snakket med dem i forløbet op til, så har vi en god idé om deres historik og kan prøve at bygge det ind sammen med dem i en kontekst. Men det er ret drevet af dem og deres oplevelser. Og noget af det, som vil være det vigtige i fremtiden, er helt enig, det er det, du hentyder til, det er, hvordan integrerer man det her i et psykoterapeutisk whatever terapiform, man bruger forløb, hvordan får man det, hvor putter man det ind, og hvordan bruger man det, hvordan arbejder man rundt omkring de oplevelser. Hvor psykologen, som er nu, som vi, hende og jeg kommer til at være de primære, der kører den større clinical trial, hun er rigtig, rigtig god, Ross Watts, hun er i gang med at publicere den, for der var også en, der spurgte med det kvalitative, hvad gør vi med det kvalitative, altså folks narrative oplevelser, som ikke er på skalaer, det kan man jo også. Man kan faktisk også lave kvalitativ, hvor man kvantificerer noget af det, folk har beskrevet ved hjælp af sådan nogle sprogundersøgelser. Hun skriver artiklen om noget af det, folk oplever fra et meget mere psykologisk perspektiv. Så den kommer snart, den artikel op. Hun hedder Ross Watts, hvor hun snakker om connectedness og sådan noget, og hvordan det er anderledes end mange af de terapiformer, der bliver... At folk i sundhedsvæsenet ofte føler sig sådan lidt afconnected, og det her folk beskriver sådan en, at de bliver genconnected til dem selv, deres følelser, til folk omkring dem og sådan noget. Og så det er noget af det, hun beskriver. Og jeg tror også, hun kommer ind på at teoretisere om, hvordan man måske kan bygge det ind i en anden form for kort terapiforløb. Det har hun snakket ret meget om og læst op på og sådan noget. Så det der forskellige, det vil komme i de næste år, både fra os, men i høj grad også fra nogle af de andre grupper. For det er et vigtigt spørgsmål, er det ikke bare sådan en enestående til session, og så that's it, det skal integreres i et meningsfyldt forløb. Det bliver desværre det sidste spørgsmål. Vi er allerede løbet en halv time over og begyndt at ramme vores bagkant. Jeg er ikke i tvivl om, at vi kunne blive ved i timevis. Jeg vil gerne sige
kæmpe stort tak til David for hans fantastiske præsentation her i aften. Og al den spørgelyst, den håber vi at kunne komme til at stille igen ved flere arrangementer som aftens arrangement. Det kan være, at vi kan lokke David hertil igen. Nu får vi at se. Hvis I gerne vil se mere til psykedelisk samfund og gerne vil støtte det arbejde, vi har sat i gang, samt sikre, at vi kommer til at arrangere flere af den her slags foredrag og større symposier, så vil jeg anbefale jer alle sammen at gå ind på vores hjemmeside og melde sig ind i foreningen. Det koster 250 kroner for et år. De penge, de går til at sørge for, at vi kan arrangere arrangementer som i aften. Som medlem, der er der blandt andet gratis adgang til små foredrag som det her. Og rabatter på nogle af de andre større arrangementer, vi laver. Så der er sådan lidt at hente i forhold til det. Og ellers så håber jeg, at nogle af de af jer, som er interesseret i at høre mere omkring den webdokumentar, vi er i gang med at udvikle, møder op på Støberiet på Blågårdsplads nu på onsdag. Og vi begynder kl. 20. Kom eventuelt i lidt god tid, så er der også plads til at spare og snakke og stille flere spørgsmål. Ellers vil jeg bare igen sige stort tak til alle sammen for at komme op, og et stort tak til David.